Jeg vil simpelthen bruge 2 timer af jeres liv på at føre igennem en historie, som der er så kompleks og mangesidigt, at den på en eller anden måde er urimeligt at gøre det her til et eller andet, man kan bruge sit liv på i 2 timer. Men jeg synes på en eller anden måde godt, at vi kan nå frem til et eller andet punkt, hvor vi kan forstå vores samtid bedre, og man kan se en eller anden form for udvikling. Og koge nogle tendenser lidt ned, som der gør sig gældende på flere områder i videnskab, kunst, politik, økonomi og i selvet. Så grund til, at jeg har sat det op på den her måde, modernitet og postmodernitet, er grundlæggende, fordi jeg mener, at der er bare nogle mønstre i de her to kulturelle epoker eller projekter. Man kan kalde det mange ting. Man kan også kalde det et episteme, altså et tankesystem, som vi simpelthen lever indenfor. Det, der udgør vores kulturelle verden. Ja. Og så vil jeg gøre lidt kort reklame. Jeg først vil sige tak for, at I kommer fra Next TV og filmer det her. Og så vil jeg gøre lidt reklame for, at jeg har lavet Forborg Filosofifestival med en gammel ven. Og den er gratis, og det er på lørdag kl. 12 på Øhavsmuseet i Forborg. Der kommer gamle filosofiprofessorer fra universitetet, og de har sindssygt meget forstand på, hvad de snakker om. Der vil være noget naturfilosofi, så vil der være noget samfundsfilosofi. Vi spiser sammen og hører på Knud Romer tale om forhåbentlig noget andet end sig selv. Ej, han vil selvfølgelig tale om en hel masse klogt om Heidegger. Og jeg synes, at han, når han åbner munden, så synes jeg altid, at der kommer et eller andet spændende ud. Så det skal nok blive, det er sådan et hyggeligt, intimt og meget dannelsesagtigt arrangement. Og så noget hygge, vi glemmer os selv og danser lidt bagefter. Men I er velkommen, det er gratis. Så en opfordring til at tage nogen med ned der. Godt, men det er jo et dybt seriøst emne, vi skal tage hul på. Og moderniteten starter jo sådan set med oplysningstiden, og det handler jo om, at vi gerne vil have en fri verden og smide de her lænker, som kongedømmet og som fyrstedømmet og stavnsbåndet og religionen, de sådan har smidt på os, både fysisk, men også erkendelsesmæssigt. Så vi vil have en fri verden. Og det der er sådan, det er som om, at vi har en eller anden slags ild og en drivkraft frem og et håb for verden på det her tidspunkt. Det har filosoferne i hvert fald, det har videnskabsmændene, det har borgerskabet. Skal siges, at det her, at man kan groft, altså man kan sige, at moderniteten starter med oplysningstiden, så man kan, altså det giver ikke nogen mening på en eller anden måde at dele det op, fordi at der er allerede oplysning i for eksempel i vores antikke kulturform. Men det, der virkelig bliver determinerende afgørende for, at vi får en anden verden, det er, at kirkens magt vælter kvæg, at der kommer en videnskabelig revolution, som man typisk sådan daterer til 1543 med Copernicus, og at solen, at jorden viser sig at dreje rundt om solen. Og det vælter, er med til at vælte kirkens magt. Så det betyder, at når Gud mister sandhedsmonopolet, den ene sandhed var hos kirken og Gud, så kommer sandhedsmonopolet til at bo i mennesket. Så vi føder, det der bliver født på det her tidspunkt, det er det individuelle menneske, og at erkendelsen og legitimationen for vores eget liv bliver en indre ting. Altså viljen, jeg er Christoffer, jeg er ikke som andre, og jeg har mest forstand på mit eget liv. Det er en helt anden verden end, hvad kan man sige, den religiøse, hvor du sådan set er bundet. Vi var på så mange måder bundet til mentalt og fysisk. Så vi bliver sat fri, og vi vil gerne lave et samfundsprojekt, der basically handler om, at vi kan være frie og lige og lykkelige. Og det er selvfølgelig noget, vi selv skal skabe, fordi vi har tabt den her guddommelige orden. Verden er ikke længere et sted, hvor at der bor en ånd i den materielle verden. Der er kun
tom materie. Og derfor så taler man lidt om det her, et slags meningstab i den moderne verden, fordi verden ligesom bliver tom, og det giver sig selv lidt, at det kan hænge sammen med den her materialisme og det grønne borgerskab og den grønne kapitalisme omkring 1700-tallet nu, som der ligesom kommer frem. Det åndelige liv bliver erstattet af et kødeligt og et mere materielt liv, som vi nu ikke længere, som der bliver mindre tabubedømt. Så på mange måder så håber vi, at det her kan blive den store frisættelse. Men der er jo den her kapitalisme, som kommer til at være det her ene spor i moderniteten, som vi på en eller anden måde aldrig kommer ud over. Den binder os, den binder vores tanker og vores følelser og vores tid til et, hvad man har kaldt, tingsliggjort liv. Det tingsliggjorte liv betyder, at mennesker bliver til ting, og ting antager menneskets form. Hvordan kan en ting indeholde identitet? Det kan det sådan set kun på grund af det, man nu har kaldt tingsliggørelse, som er et af Marx' begreber. Lad mig komme igennem nogle af filosofferne, og jeg vil bruge filosofferne mest til at sige, at de sætter begreb på deres tid, og de udtrykker noget i samtiden frem for at sige, at de nødvendigvis var dem, der fandt på den her idé. De udtrykker nogle ting i tiden. Og med deres tanker skal vi forstå, at moderniteten handler om, at videnskaben kommer frem, politikken kommer frem, vi bliver demokratiske, og det bliver bærende elementer, og at kunsten får en selvstændig rolle. Se, vi har først Descartes, der ligesom udtrykker den her adskillelse mellem krop og sjæl, og det her, hvad kan man sige, tomme land, der ligger ude foran os. Altså den afsjælede natur, som han opfatter mekanisk. Descartes verdensbillede kalder man dualisme, så der er sådan, det kropslige og det sjælelige er delt i to. Og det er sådan meget klassisk for moderniteten, at man tænker dialektisk eller i modsætninger, at der er ånd og krop, at der er demokrati versus kapitalisme måske, eller der er kultur versus penge, eller der er hoved versus hjerte. Og Descartes han ender dermed i det, man har kaldt et billede af, at vi er som en spøgelse i en maskine, ghost in the machine, fordi at han basically mener, at man kan adskille ånden og det fysiske, altså ånden og vores krop. Der er selvfølgelig et forbindelsesled, men hvis man kigger på det, og den opfattelse, vi har af os selv som fysiske væsener, så er det sådan, vi opfatter vores krop og verden, som om, at den er afsjælet derude, at ånden bor inde i os og har et liv for sig selv og en frihed for sig selv, og den tænker for sig selv, og det er den, der bestemmer, hvad kroppen skal gøre, og det er det her ego, der ligesom bliver afsondret fra kroppen, den her ånd, der ligesom bliver afsondret fra kroppen, og nu styrer verden. Så den her sjæl, der er afskåret fra verden, vil herske over verden. Det er mennesket, der i det her tab af Gud, skal styre verden nu. Og det gør vi ved at bygge ordner og ordner og ordner, der har deres egne logikker. Vi deler ting op og sætter det i system. Og derfor har vi et bureaukrati nu om stunder, der højst sandsynligt, jeg skulle til at sige, der kender for eksempel jeres gener, ikke? Eller, altså, vi er registreret på, altså ned til det minutiøse, og der er ikke noget fysisk sted på, eller det er meget få fysiske steder i Danmark, der ikke på en eller anden måde er registreret et eller andet sted, og det er det, modernitet handler om, at den her ånd, der er afskåret fra et guddommeligt element,
nu selv bliver Gud, og nu selv må styre verden. Og det er angstfuldt. Fordi at det, jeg gennemgår sådan den, altså den klassiske modernitetsfortælling, som der ligesom går igennem flere af de her store filosofer, socialfilosofer i det 20. århundrede og det 21. århundrede, så I får lidt sådan den gængse fortælling. Kok ned. Se, fornuften bliver sat som det højeste. Hvor man før havde Gud som fornuften og Gud som sandhedsmonopol, så bliver det for det vestlige menneske, dets eget rationale og videnskaben, som der skal skabe den her nye, fantastiske verden, hvor vi kan være, frie, lige og i broderskab. Det bliver, kan man egentlig godt koge idealer ned til. Og folket, der sker jo meget i forhold til, at vi ligesom også har en meget borgerlig verden, ikke? De her frihedsidealer kan også virkelig hænge meget sammen med, at handelsklassen vokser, og de vil have frihed. De vil have frihed til at sælge deres varer, de vil have frihed til at konkurrere med deres varer, og de vil have frihed på tværs af grænser. Så man kalder for eksempel Kant en borgerlig filosof, en liberal borgerlig filosof, og det gør han blandt andet med det udgangspunkt, at den individuelle frihed bliver det højeste og det vigtigste, og at man kan lytte til en eller anden form for sund fornuft og en samvittighed ind i en, som der så skal guide en. Og han mener simpelthen, at det er almensvældets bedste, at hvis jeg kan have en eller anden form for fornuften bor inde i os alle sammen, og den er universel, kan jeg nå ind til den, så kan jeg nå ind til at opføre mig over for andre, som jeg godt vil have, at de skal opføre sig over for mig. Jeg kan gøre de love inde i mig. Hvis jeg virkelig når ind til min rationalitet, blottet for følelser, blottet for kropslige begær, blottet for impulser, så kan jeg handle fornuftigt, ligesom alle andre handler fornuftigt. Fornuft, den vestlige fornuft, som på en eller anden mærkelig måde, altså bliver koblet, det handler jo faktisk om vores ego, ikke? Bliver koblet til vores ego, vil Vesten mene, skal dominere verden, fordi dette er sandheden. Rationaliteten er sandheden, den skal styre samfundet. Og kig på staten. Kig på staten og hvordan den for eksempel har, kan man sige, den har centraliseret en eller anden magt, som den ligesom inkarnere som en eller anden fornuftting. Ikke? Og, altså, du kan ikke være politiker og så sige, at jeg er totalt ufornuftig, ulogisk, og jeg lytter til mine impulser og mine følelser, når jeg laver politik. Nej, det er saglige, rationelle argumenter, som der skal styre de andre fakulteter, de andre dele, som har deres egne logikker. Altså kunst, videnskab, uddannelse er noget for sig, politi er noget for sig osv. Så modernitetens rationale er simpelthen, at vi deler verden op og samler den til et stort system. Og alting passer i det her system. Ja, og vi har den her borgerlige, liberale ånd, som ender mere og mere i en relativisme. Fordi hvis alle har sandheden inde i sig og har deres personlige sandhed, så kan man sige, at det er netop der, hvor det giver mening at have en demokratisk samtale, og vi alle sammen kan være frie. Hvis der kun officielt skulle herske én sandhed i det her paradigme, så vil vi ikke være frie på samme måde. Så den her individualisering, der starter på det her tidspunkt, den bliver også mere og mere til en kritisk relativisme, hvor man debatterer sig frem til et konsensus, som der så bliver legitimeringen for den nye magt. Altså konsensusdemokrati. Og det må jo så faktisk være det modsatte af, hvad vi kom fra, at en guddommelig instans havde sandhedsmonopol og al magt osv. formidlet gennem kirken. Ja. Vi bliver selvansvarlige, fordi rationaliteten bor inde i os. Og vi bliver frie. Moderniteten er paradoksal, fordi den franske revolutions, etik og drivkraft mod et bedre samfund og et frit samfund, viser sig jo hurtigt at blive noget helt andet med den realitet, vi møder. Vi møder en realitet,
altså Marx møder den realitet, at han ser sindssygt mange forarmede skikkelser. Ikke? Og, altså han ser jo trældom, han ser en ny slaveform. Så det der er, hvad kan man sige, det ambivalente ved at bo i den her modernitet, det er, at vi har simpelthen nogle begreber om menneskelivet, der ikke svarer til den realitet, som vi har. Vi har et frihedsbegreb, der ikke svarer til, til at leve et kapitalistisk samfund. Vi har også et, hvad man kan sige, en overdrivelse af den her rationelle instans. Det viser sig senere med Freud, at det er underbevidstheden, der er den kloge og styrer bevidstheden. Ikke? Hvad kalder han underbevidstheden? Det er jo drømmen, det er kroppen, ikke? Og så mange andre ting. Men det, der hurtigt sker med moderniteten, det er, at den bremser op i romantikken, hvor vi savner den her gud, at bo i den guddommelige verden og kunne resonere med verden, ikke være det her adskilte, rationelle hovedmenneske, men rent faktisk at have noget inde i os, der resonerer med verden, og det udtrykker romantikeren gennem sin kunst. Når vedkommende en eller anden aften vandrer ud, og måske har et stævnemøde med sin elsker eller et eller andet, så den romantiske poet føler noget inde i sin sjæl, der resonerer med verden. Og det er det her verdenstab, erfaringstab, som man stadig kan argumentere for, er accelereret i vor tid, og gør, at vi i dag for eksempel længer efter, at man kan sælge autenticitet, at man kan sælge nærvær, at man kan sælge tid, og at vi tror, at der er et eller andet eksotisk at finde ude i et eller andet bundeliv, hvad de sælger på DR, ikke? Eller at vi længes tilbage efter noget nationalromantik. Så den her paradoksale tid, hvor vi har tårnhøje forventninger om, at mennesket godt kan bygge verden selv, og vi laver kontrolsystemer, rationelle kontrolsystemer, der får os væk fra, at vi bor i kosmos alene, og at vi er bange egentlig for, hvad skal der nu ske med os? Det er jo, altså al den her kontrol kommer af den her fundamentale angst, at nu skal vi selv tage over. Hvad sker der så? Jamen så accelererer alting. Den kapitalistiske udlægning er selvfølgelig, at tingene accelererer på grund af, at folk vil tjene flere og flere penge i konkurrencen, fordi det er man nødt til i konkurrencen, ellers så dør man som kapitalist. Det er de to ting. Så der er altså en eller anden acceleration i alt, hvad foretager os, og en specialisering, hvor hver ting får sine egne logikker, og hver person, vi regner med, at hver person har sine egne logikker og sin egen sandhed. Og psykologien er selvfølgelig, hvad kan man sige, det er, hvor du graver efter din egen indre sandhed. Og der bliver en etik om, at vi kan holde styr på den her magt. Vi har født den her kæmpe, kolossale magtform, og den kan vi simpelthen holde styr på, hvis vi hver især har en egen indre kritik. Altså, at vi simpelthen er kritiske væsener. At vi bliver kritiske, selvstændige væsener. Og at vi bliver unikke. At vi kan udtrykke en ånd inde i os. Altså, hvor rykkede Gud hen, da Gud døde? Gud, han rykkede ind i os. Han skulle være os, og han blev et kulturelt krav. Og dem, der stadig i dag, altså, så kan man udtrykke sig som kunstner eller et eller andet osv. Det har jo høj, altså, det har jo høj status. Og det har det, fordi at under det hele, så hvis vi kan udtrykke det, der er inde i os, så kan vi udtrykke noget, der på en eller anden måde minder om noget, vi tror, der er guddommeligt. Giver det mening? Sådan nogenlunde. Så det er Hegels. Det er blandt andet Hegels filosofi. Han siger, at Kierkegaard siger det også, at vi skal simpelthen nå til, det er ikke nok, at vi bare føler det inde i os. Nej, vi skal også udtrykke det. Og når ånden så står, vores egen indre ånd, står ud som verden, så kan vi spejle os i den. Så når jeg har lavet mit kunstværk, eller hvad jeg har lavet, så kan jeg på en eller anden måde spejle min egen ånd i det. Se, det har du skabt, Christoffer. Ja, det er fordi, at du har en eller anden guddommelig skaberen inde i dig. Og så er man højt på strå i det her samfund, fordi at det her udtrykker noget pseudoguddommeligt. Det er den arv, vi har. Ja.
Og moderniteten, kan man jo så sige, hvis man tager den stereotypiske, klassiske, marxistiske læsning, som jeg synes virkelig har, altså jeg synes personligt, det er, jeg synes marxisme er fantastisk, jeg synes den er ekstremt relevant, og den bliver kun afskåret super hurtigt, fordi at vi stadigvæk har det der med, at nej, men det har vi jo prøvet-agtigt og så videre. Socialismen har ikke haft nogen chance på jorden, siden den døde med murens fald, fordi at der tænkte vi, nu har vi bevist, at socialisme ikke gælder, og så putter vi Marx i den der kategori. Men den klassiske marxistiske læsning er sådan set, at en produktionskultur og en herre-slave-kultur, som kapitalismen er en form for, nogen får mere end andre, nogen bliver mere udnyttet end andre, så videre, nogen udnytter nogen, bla bla bla, at den er nødt til at lave en ideologisk overbygning. Det er det, han kalder det. Det vil have at sige, at al vores fantasier, idéer og verden, den kommer fra, at det her system har brug for at legitimere sig selv. Så hvad skal en ufri verden gøre for at fortsætte? Den skal bilde folk ind, at de er frie. Hvad skal en ulige verden bilde folk ind for, at de kan blive ved med i den? Det er, at de skal sige, at de er lige. Ikke? Og hvad skal en verden, hvor der faktisk ikke er særlig meget solidaritet, men utrolig meget fremmedgjorthed og udnyttelse blandt mennesker. Hvad skal den fortælle til menneskeheden, at der historien er, for at fortsætte? Den skal fortælle dem, at der er broderskab, eller det skal vi i hvert fald gerne have. Så det moderne menneske identificerer sig med den guddommelige skaberkraft, nu når Gud er død, og vil bygge verden selv. Den udforsker verden, erobrer verden, og kortlægger den i forskellige systemer, og alting gør det ud fra nogle universelle kategorier, hvor den siger, det her er ligesom det, det her det er ligesom det, det her det er ligesom det, og det her det er ligesom det. Faktisk så mener man simpelthen, at det altså meget, man kan også meget give filosoferne skylden og simpelthen sige, at det som vi ser et opgør mod nu, det er blevet puttet i kategori, fordi det var det moderniteten gjorde. Den puttede os i kategori, så sagde den lavede en opdeling i, hvad vi gerne vil have af den her rene. Altså vores samfundsprojekt er simpelthen et forsøg på at opnå, hvad der minder om en guddommelig renhed, en eller anden form for paradis. Og der er vi nødt til at udelukke alt det, der ikke passer i den her renhed. Hvad passer ikke i den moderne renhed? Det gjorde kroppen ikke. Det gjorde seksualiteten ikke. Det gjorde de primitive ikke. Det vi endte med at kalde det primitive. Det gjorde udlændingen ikke. Det gjorde den homoseksuelle ikke. Lige pludselig så blev jøden brugt som søndebuk og så videre. Men kan I se, hvordan at det her egentlig er en eller anden form for orden, hvor vi udelukker det, vi egentlig ikke vil se på, for egentlig at definere os selv? Da den her forkrummede rationalitet blev skulle være det guddommelige princip, der vogtede over verden og skulle være inde i vores alle sammen, så kan man sige, samtidig med det skabte skalskaben, ikke? Og det er det, Foucaults værker blandt andet går ud på, samtidig med, at vi sætter fornuften som det vigtigste i verden, bliver vi lige pludselig meget, meget interesseret i at institutionalisere og undersøge den der tosse, der engang boede ude i laden og kunne være i fred og få en noget grød eller et eller andet, og rende rundt og være mærkelig, som vi nødvendigvis ikke var bange for eller noget som helst, eller som vi nødvendigvis ikke så som noget patologisk. Nu vi så bare en tosse. Men moderniteten vil have den her rationalitet og vil have den her normalitet til at som en medskaber til at standardisere menneskets paradis, menneskets forsøg på at lave et paradis oven på det her, i gåsøjne, tabte paradis. Så I kan godt se, det er en gængs læsning af moderniteten, at man ligesom kommer, at man nærmest ser det som, at ja, det her det er en ny begyndelse. Hvad sker der med en ny begyndelse? Man vil gerne afsondre sig fra fortiden og starte på en helt frisk. Og det vil vi simpelthen, det gør vi, ved at identificere os på ny, og der har vi simpelthen brug for ikke at være primitiv. Hey, vi er ikke fortiden mere. Vi skal ud i fremtiden. Og nuet i moderniteten, det er fremtiden. Fordi hvor bor paradiset, det er ude i fremtiden. Det skal vi som menneskehed skabe, og det er med til at accelerere vores tid,
og gør, at vi altid er en medskaber sammen med den her kapitalistiske dynamik, til at vi altid er lidt ude i fremtiden. At vi altid udnytter tiden. Vi udnytter tiden for at komme et sted hen, som vi ikke ved, hvad er, fordi vi tror, den indeholder en frelse. Og det er derfor, at vi alle sammen har det meget, meget, kan have det meget, meget svært ved ikke at være produktive. Ikke? Det er, man kan kigge på sin eget sind, og så kan man få sig et indtryk af samfundet, og man kan kigge på samfundet, og så få, få et indtryk af sit eget sind. Det er to sider af samme mønt. Vi pålægger os også selv en pligt til at blive os selv. Og det er mega problematisk. Igen, fordi Gud rykker ind i os, og så skal vi lede efter den egentlig dybe mening ind i os. Og det er skide problematisk, fordi man ved ikke, hvornår det skal stoppe, og hvornår man har fundet den her indre skjulte skat. Og det er skide problematisk, når det viser sig, at den måde, vi egentlig danner identitet på, er at snakke med andre. Ikke? Og så har du talt med nogen om det, ikke? Fordi så får du en spejlbillede. Men det, som vi egentlig ser, der bliver idealet, det bliver dem. Det bliver de store skabere, ikke? Fordi de er med til at skabe den her nye verden, så det bliver kunstneren og stjernen osv. På en eller anden måde har vi det her romantiske ideal om, at de har en mere dyb sjæl og en større skaberkraft. Kunsten bliver idealiseret på det her tidspunkt, fordi at den skal være med til at skabe den her nye, bedre verden. Så der er et moment i moderniteten, der aldrig nogensinde tør stille, fordi det tør den måske ikke, fordi den har ikke noget fast fundament. Den skal lave sig også kontinuerligt. Vi har det, som en kategori, jeg vil kalde, eller som jeg synes er fremtidens spejder. Hvem navigerer i den her fremtid ud mod det her paradis osv.? Det gjorde en modernistisk avantgarde blandt andet, der hele tiden opfandt nye kunststrømninger og bevægelser. Fordi at mener man, at der er noget ude i fremtiden, der er værd at finde og bringe til nutiden, det blev visse personer, kan man ligesom sige, ikoner for kunstneren og videnskabsmanden. Ikke? Dem, der på samme tid har været ude i fremtiden, lige set, hvad er det nye og bringer det til folket. En heroisk status. Så de er de nye verdensbyggere, sammen med politikeren og kapitalisten. Så det er det her meget urolige fundament, der er under moderniteten. Den lever ikke op til sine egne idealer. Og den har ikke noget i går, så det er en udlægning, ikke? Det er en udlægning. Tingene kan være på så mange andre, men den har en idé om, at det gode samfund har vi ikke nu. Det er noget, vi når frem til, og vi må arbejde kontinuerligt for det. Og hvis julen ikke drejer rundt, så falder vores orden. Og der har vi en dyb, fra modernitetens fødsel, en dyb mistro til, hvad mennesket egentlig er. Er det et dyr, vi skal væk fra? Ikke? Og undertrykker vi vores dyr og vores impulser osv.? Vil vi alle sammen bekrige hinanden? Vi vil være barbariske og så videre. Ja. Godt. Hvor lang tid er der gået nu? Hvad er klokken? Tak. Okay. Er det forståeligt noget af det? Ja. Ja, fedt. Så kan vi... Altså, jeg synes på en eller anden mærkelig måde, man kunne blive ved med at tale om det her. Jo, vi tager lige... Romantikken er et opgør. Det er vigtigt at kigge, tror jeg, på kulturepoker som mangesidet, og også kigge på dem som, at de rummer en mørk og en lys side. Ikke? Og der er en mainstream-kultur, og der er en undergrundskultur. Og romantikken, sådan, når jeg husker den fra danskfaget, for eksempel, så tænker jeg altid, at det var sådan noget bondeidyl, og det bare var mega hyggeligt. Og at det romantiske var sådan noget drømmeragtigt, noget og så videre. Og ja, det er en side af romantikken, men samtidig med, at den foregår der bare en bullerne kapitalisme, som der leder til første og anden verdenskrig, og en meget, meget, hvad kan man sige, hård videnskabsform, hvor at man rent faktisk medicinerer mennesker i håbet om, at de ligesom bliver frie for deres sindssyge, fordi at man kun ser dem som rene mekaniske væsener.
altså den fuldstændig, man kan, altså den her fuldstændig hardcore naturalisme, der ligger for eksempel i lægevidenskaben, altså lægevidenskabens og psykologiens fødsel, at du kunne give dem et eller andet medicament, fordi deres psyke blot var noget natur. Ja, det er for at sige, vi opererer stadigvæk ikke med nogen enhedsverden. På det her tidspunkt forstår vi stadigvæk ikke, at psyke og krop og selv og verden hænger sammen, så vi ender typisk i en af modpolerne. Nietzsche gjorde op med det blandt andet, og han er med til ligesom at sige, hvad er det for et, indtil videre, hvad er moderniteten for et projekt, eller hvad er Vesten for et projekt? Jamen det her hoveddyr, det vi havde troet, var sandheden om os, og det der skulle navigere os som frie, rationelle individer, der kan tage ansvar for sig selv, og fungere som en eller anden isoleret brik i samfundet. Og råbe magten op og alt muligt. Det vi har identificeret som det største i os, er faktisk det mindste i os. Vores ego er blot et værktøj til, og som der styres af vores driftsliv og vores mere dyriske og måske ligefrem altså mørke sider. Og der er den her borgerlige kultur, hvis vi forestiller et eller andet fint dannet borgerskab, hvor man må ikke onanere, man må ikke råbe højt, og der er utallige høflighedsetikette. Hvad har det her, borgerlige kransekagefigur af et menneske, vi har opfostret? Det er ikke det rigtige selvbillede af os. Det her, det er blot en eller anden mærkelig form for løgn over for os selv, for i virkeligheden at leve i et barbari, ikke? Hvordan legitimerer man, at nogen også dengang havde du, altså i 1800-tallet, havde du haft ekstrem ulighed? Altså, og hvordan legitimerer man et herredømme for sig selv og en kæmpe ulighed? Det gør du på en eller anden måde ved at forkrome det. Og det er det, som borgerskabet opnår. Og den her forkromede rationalitet viser sig egentlig bare at være ikke det, der skal holde afstand til magten og kritisere magten og have noget med frihed at gøre, men rent faktisk at være et redskab for mere dyriske impulser. Det samme med Freud. Han kommer også med det fuldstændig modsatte af moderniteten. At vi er styret af alt andet og langt mere dyriske impulser, end vi giver os ud for. Så vi har altså et opgør med dyret i os, og med Gud, og etablere en ny sandhed uden for rationaliteten og videnskaben, og forsøger at bygge et paradis ud fra rationalitetens evige, universelle kategorier, som for eksempel frihed, lighed, broderskab, eller at der er universelle rettigheder, og vi kan føde et kosmopolitisk samfund, fordi at det her, det er gældende for alle, ligesom vores demokratiske rettigheder. Alle har adgang til den her pseudoguddommelige fornuft, og derfor er vi i princippet ligestillet. Og moderniteten forventer ligefrem, den forventer af dig, at du bliver dig selv, og den forventer af dig, at du egentlig kan kritisere magten. Og det er jo så derfor, at det bliver så pissesvært at forstå, hvorfor et masse mennesker kaster sig i armene på Hitler og siger, skal vi invadere Polen? Ja, og folk de stormer og vil opløse sig. Det er fordi, at der er en længsel til at komme ud af den her, af hovedmennesket, af rationaliteten. Fordi at vores rationalitet, har vi først fundet ud af nu, den har aldrig snakket med kroppen. Den har måske heller ikke snakket med verden. Den har måske heller ikke snakket med naturen. Man taler om den tredobbelte splittelse. Splittelsen mellem os selv, splittelsen fra andre, og splittelsen fra naturen. Et kæmpe meningstab. Og selvfølgelig også, altså nu snakker vi 1. og 2. verdenskrig osv., Folk er blevet trætte både af, at der ikke er noget fællesskab og deres arbejdsvilkår, og derfor er de
parat, og de egentlig ikke føler, at de kan leve op til det, de idéer, vi har om samfundet og det gode liv. Derfor vil de, bliver de fascistiske og vender sig simpelthen mod at tilbyde noget andet end deres egen magt, altså det, der dominerer dem. Og på en måde opløser sig selv i massen. Og det er stadigvæk, vil man sige, når man kigger på Trump og så videre i dag, det er, at det er vigtigt, at vi finder ud af, hvad er det inde i os, der egentlig har behov for at give afkald på den samme individualitet, som også har stillet os som et krav, og når vi opløses i massen og lærer os vildlede af demagoger. Så igen har moderniteten et kæmpe skisme inden i sig. Den vil demokrati, frihed, lighed, broderskab, og samtidig producerer den ulighed og fascisme. Og mennesker, der har lyst til at give afkald på al deres individualitet. Det, der sker efter 1. og 2. verdenskrig, det er selvfølgelig, at blandt andet fransk eksistentialisme er med til ligesom at de vil holde fast på, at vi stadigvæk har en eller anden form for valg som mennesker, og at man faktisk godt kunne holde alle de her mennesker, der gik i krig for Hitler og Mussolini, at man stadigvæk godt kunne holde dem ansvarlige, fordi de lyttede ikke til deres egen autenticitet, og de tog ikke et selvstændigt eksistentialistisk valg. De tog valget om at opgive hele det her moderne ideal for mennesket, om selv at vælge sig selv og sin tilværelse og skabe al mening ud for sig, fordi det kunne de måske ikke, eller det var for stort for dem. Det bliver sådan den eksistentialistiske, holdepunkt, der ligesom stadigvæk siger, vi beholder friheden, vi beholder valget, folk er stadigvæk ansvarlige for deres eget liv, men de har en tendens inde i sig til at ville give fuldstændig slip på det her og bare opløse sig i massen og slippe for det her, den her enorme tyngde, der er lagt på det enkelte individ i forhold til de her idealer. Lad os tage en 10 minutters pause. For moderniteten, vi har jo arvet sådan, at Gud er sandheden, og Gud er den ene sandhed, ikke? Og for i moderniteten, så findes der stadigvæk en sandhed, og den kan vi alle sammen blive enige om. Deri kan vi bruge universelle begreber. Og vi lever stadig i moderniteten. Projektet fortsætter, og vi billeder os stadigvæk ind, at vi med nødvendighed skal følge en udvikling. Så når nogen kommer og siger, jamen vi får digitaliseret Sundhedsstyrelsen, eller at vi skal regne med, at der bliver mere, at det her med digitalisering, globalisering, konkurrenceudsætning, alt det her, det er nødvendige processer, det er bare noget, vi skal indstille os på, for sådan bliver fremtiden. Nej, vi har ikke nogen determineret fremtid mod et eller andet større og bedre helle. Det politiske projekt, det mister vi under postmoderniteten. Efter murens fald tror vi ikke længere på, og den taber vi lige så stille og roligt. I kan se, at der er et politisk projekt i moderniteten. Der er altså en eller anden verden, vi skal frem mod. Vi finder ud af i postmoderniteten, at kommunismen duede ikke. Der er ikke noget alternativ. Og Vi har grund til at sige, at der ikke er nogen politik. Det er der heller ikke, fordi en reel anden verden har vi mistet fuldstændig troen på. Vi kan nemmere forestille os en eller anden form for dommedagsscenarie end en mindre ændring i vores økonomiske struktur, end mindre og mindre. Det er et Slavoj Žižek-citat, og han påpeger jo egentlig bare, hvor meget vi egentlig er fanget i, at vi tror, at kapitalismen har vundet, og historien er fortalt nu, og vi er nået frem til modernitetens ende, at alt er blevet en del af det her system, som er rationelt. Moderniteten har stadigvæk en forbindelse, sådan det vil filosoferne sige, ikke? Det har stadig en forbindelse. Vi tror stadigvæk, at vores ord refererer til virkeligheden. I postmoderniteten mener vi, at ordene får deres egen selvstændige verden, og at vi lever inde i fiktion, i ideologi, i kultur, i medier.
Det er ligesom en yderliggørelse af det her meningstab og det her erfaringstab, som moderniteten har sat op, sådan så at vi nu skal forklare, hvad kan man sige, at, til folk, at virkeligheden er ikke som på film. Du bliver højst sandsynligt ikke det nye forfatterspire, min ven, og du bliver heller ikke fodboldstjerne eller så videre, fordi at vi kan simpelthen vi lever simpelthen mere og mere inde i en fiktiv verden. Og det mener man, at simpelthen er fordi, at et eller andet dybt sted, altså vi er jo inde i, vi er nede i kulturens undergrund. Vi er nede og kigge på de ting i vores kulturelle ubevidste, som vi ikke forstår, men stadigvæk handler som om, at det er det, der er den gældende sandhed. Og det kan godt være, at man ikke tror på, at al mening ligger i sproget. Og der ligger den her afkobling til, at meningen i sproget ikke har noget med verden at gøre. Men det er sådan, vi tit lever det. Og vi lever for eksempel også den måde, vi forbruger på, så lever vi i tegnenes verden. Den her er en... Hvis min t-shirt var noget værd, nu den fra H&M, så den ikke en skide værd, men var den noget værd, så fordi der var et mærke. Det her mærke har etableret sig som et tegn, som har en større værdi end andre tegn. Det er ikke fordi, at det er særlig god kvalitet, eller den sprogsværdi på nogen måde tilnærmelsesvis, at det er værd. Vi betaler for mærket. Vi betaler for tegnet. Vi betaler for et tomt symbol. Vi lever mere og mere i forhold til samfundsteorien i hvert fald. Det er det, man kalder den sproglige vinding inden for samfundsvidenskaberne og filosofien. Inde i et medie. Sproget er et medie. Og det gør vi jo på mange måder. Og vi lever mere og mere atomiseret ind i det her medie. Og når vi forbruger et tegn, altså jeg køber en eller anden genstand, som der skal signalere, jeg er unik, det her gamle ideal for moderniteten, eller at en eller anden form for status, så det vi køber, det er en forskel fra andre. Og moderniteten mente, sorry, det er abstrakt, men jeg synes, det er egentlig et super forklarende niveau. Nu må vi se, om jeg kan forklare det, men moderniteten tror på, at der er essenser i verden, at der er mand og kvinde, der er kultur, der er økonomi, der er frihed, der er kærlighed, der er ånd osv. Men vores kultur tager simpelthen en vending, som jeg tror er et symptom på et dybt tab af vores underbevidsthed og noget af vores menneskelighed og noget spirituelt. Hvor at vi kommer til at leve i en overflade af ord. Hvor ser vi det hen i vores samfund? Over alt. Sælgeren, tom mor. Det vi køber. En fiktiv identitet. Ikke? Kigger du mediet producerer virkeligheden. Sproget producerer virkeligheden. Den sociale realitet, vi har skabt, er et spindelvæv, vi lever inde i, skabt af sproget. Det er den, hvad kan man sige, postmoderne filosofi. Den er udpræget fransk. Den kommer blandt andet fra, at hvis vi skal leve i den her verden, hvor at på en eller anden måde, alt kan lade sig gøre. Man kan leve ind i alle mulige former for drømme, og man kan som 16-årig sidde og kigge på en eller anden rapper over i USA og tænke, jeg skal også have money, bitches and hoes og så videre. Det kan jeg sagtens identificere sig med. Hvad er det, der er sket her? Det, der er sket, det er, at folk kigger på et medie, en tv, et tegn, et eller andet, altså mediesprog forstået meget abstrakt, lever sig ind i det, sådan så det bliver virkeligheden. Men det ikke har noget med virkeligheden at gøre. Vel, det har ikke noget med virkeligheden at gøre. Nødvendigvis en gammeldags konservativ forståelse af virkeligheden, ikke? Men har det noget at gøre? Altså, har det virkelig noget med virkeligheden at gøre, når vi efterligner det, der foregår i fjernsynet? Eller at vi tror, at vi er mere værd, hvis vi har et eller andet Louis Vuitton-mærke? Nej, det er et tegn på, at det er tegnet, sproget, medierne, som der skaber vores kultur og vores sociale realitet.
Hvis man kigger på, nogen de bruger den her metafor, kortet og landskabet. Så lad os forestille os verden som et landskab, og det er den ægte verden. Så lever vi så meget inde i vores eget afbildning af verden, altså kortet, at vi ikke længere kan se, at vi har tabt alt landskabet. Så vi lever inde i den, man kalder det altså en mere rendyrket form for kultur, som samtidig er en mere rendyrket form for kapitalisme, fordi den her kulturform, vi har nu, den er sådan set kapitalismen og moderniteten måske i en mere renere form. Giver det resonansbund på en eller anden måde, at der er en eller anden form for virkelighedstab? Det, altså, der er et eller andet... Lad os tage nogle af de sådan figurer, jeg godt måske vil nævne. Man kan også bare se det på, hvor meget medier fylder i vores liv. For mange mennesker er det vigtigere, det billede, de har på sociale medier, er det, end det virkelige. Igen er der hele den her udskiftning af virkeligheden i godsøjen, hvordan vi end skal definere den, med billedet af virkeligheden. Vi bliver et billede af os selv alle sammen. Hvordan skal man, hvor man før i modernitetens menneskesyn er, at du skal finde ind til dig selv indre, mere og mere bliver det her erstattet, og løber den her idé løber et parallelløb med ideen om, at man skaber sig selv. David Bowie er et ikon på, at man hele tiden kan omskabe sig selv, og der måske nødvendigvis ikke er en eller anden indre kilde eller kerne, der er afgrænset for verden, men man konstant omskaber ting. Postmodernismen nedbryder samtlige af de hierarkier, som moderniteten har sat op for at opsætte en eller anden form for orden. Og dem, der blev undertrykte i modernitetens orden, hævner sig nu. Det er kvinden. Det er, jeg håber, at revolutionen også kommer til arbejderen. Det vil jeg virkelig håbe, at vi en dag ser, hvor meget vi bliver bold i røven, bogstaveligt talt. Hvad hedder det nu? Udlændingen. Fattigrøven, alle de her, hvad kan man sige, de viser sig især i den her identitetsbølge. De kategorier, for eksempel for mænd og kvinder, som vi mener, at det her simpelthen været sandheden, der er sandt og falsk, der er mand og kvinde, der er kultur og økonomi, de opløses nu. Så at man måske når til et punkt, hvor at det er hverken eller, hvor kultur og økonomi smelter i ét, og hvor mand og kvinde smelter i ét, eller kan være det samme, fordi at det, som i stedet for, at man, det vi finder ud af måske nu, det er, at i stedet for at bure verden inde i faste kategorier, som er med til at opretholde den her form for stats- og økonomistruktur, som man kan argumentere for, at herredømme frem for noget, der sætter os fri, at vi gør oprør mod at blive kategoriseret som af en eller anden art, ikke? Og det er det, vores identitetsbevægelser søger deres frihed i, det er, at vi ikke godt kalder os noget andet. Ikke? Det viser også igen den her sproglige fokus på, hvordan at fanger, at ordet skaber vores virkelighed. Det er den moderne tro. Og for at, eller den postmoderne tro, og for at vi ligesom kan, for at den her... Hvis vi skal leve ind i ordets og medies virkelighed, altså, så kræver det, at virkeligheden ikke er noget i sig selv, og at det blot er kulturelle og historiske fortællinger, som vi ligesom processerer ud i verden, men den er intet i sig selv. Det, man har kaldt creatio ex nihilo, at man skaber fra intet. Så hvor moderniteten før skabte ud fra nogle bærende idéer, som der var med til at etablere en orden, så siger postmoderniteten og den poststrukturelle filosofi, som vi lever inde i, om vi ved det eller ej, at virkeligheden sådan set er det, vi gør den til qua vores ord. Og at ordene ikke har nødvendigvis har noget med virkeligheden at gøre, men den mening, der er menneskelig, den bliver dannet inde i altså det menneskelige kommunikationssystem.
Det betyder ikke, at du ikke kan bruge ordene til at pege på virkeligheden med at sige, det er tre. Det betyder, det er, at meningen for os, den bliver etableret i forskellene og i relationerne mellem ordene, og at det skifter kontinuerligt, og du hele tiden kan komme op med nye variationer, og det er også derfor, at vi god, der er ikke nogen regler for det her spil. Det er også derfor, at jeg kunne kalde mig Dolphin Philosophy, eller at nogen de kan lave et eller andet, sælge et eller andet absurd, ikke? Altså, for det, eller at man kan sælge, hvornår har I sidst set en eller anden absurd reklame, hvor du siger, det her har ikke noget med det her at gøre. Hvordan kan man koble de her to ting sammen? Sproget i postmoderniteten og meningen er blevet så fragmenteret, og tilværelsen så fri, så du kan sætte alt sammen til dit eget meningsunivers og danne det derefter. Og det er også det, vi ser i vores identiteter. Hvis nogen af os har rigtig mange tatoveringer, og det her det må blive det bedste billede, jeg finder på at konkretisere det her lidt i en eller anden form for hverdagsting, og sige, det her det må være det, som altså viser, at der er et eller andet. Vi er jo alle sammen tatoveret som sømænd, ikke? Og de kan alle sammen være random. Der er ikke nødvendigvis et eller andet, der viser, at det her, man mener, det har en personlig mening, men ved siden af svampebob firkant, så er der kraftedeme også en bjørn, og så har jeg fået tatoveret, et overskriften på en ret, jeg fik i Thailand osv. Det er en random, fuldstændig random tilværelse. Der er ikke sandt og falsk, og der er ikke... spillepladen er simpelthen så åben, fordi verden er intet, kan vi skabe den til hvad som helst, og fordi det er sprog, meningen ligger i sproget, så kan vi skabe alt muligt mening derudfra. Det er altså en yderliggørelse af på en eller anden måde en kulturel frisættelse, og vores opgør med magten kommer nu som en sprog, som en reaktion mod sproget. Du skal ikke putte mig i en af dine universelle kategorier, mand eller kvinde, og nu må vi også håbe, eller at den også kommer til rig og fattig, eller altså nogle af de andre polariteter, ikke? Og den her forståelse af, at verden er sand eller falsk, at der er en krop, eller der er tanke og følelse, der er krop, og den er adskilt fra verden derude. Alle de her modsætninger, den her binære, dialektiske tænkning, hvor der er en adskillelse, som moderniteten opretholdte sin magtform på, det bliver nu adskilt. Og det undertrykte i moderniteten, kommer frem på en eller anden tidspunkt, ikke? Og det er de fattige, kvinderne, kroppen, følelserne så videre, som der nu vinder mere frem i den postmoderne kultur. Det er også nydelsen. Nydelsen, fantasiet, begæren, i kraft af, at vi lever i måske en yderligere, et nyt stadie simpelthen af kapitalismen. Ikke? Altså, på mange måder er det postmoderne noget, der holder kapitalismen kørende. Fordi at kapitalismen har formået at tage sin egen kritik og sælge den. Så jeg kan bare gå rundt med en fjeldrevntaske på, hvis jeg er antikapitalist, ikke? Eller jeg bilder mig selv ind, at jeg kan købe æbler fra et lokalt sted, og så kan jeg være antikapitalist. Og måske, men den her kulturform, hvor vi egentlig ikke har noget fælles udgangspunkt for, hvad der er sandt og falsk, og alting kan blive altså fake news-fænomenet, ikke? Og at der ligesom bebor sig mere, at vi er blevet mere og mere globaliseret, så vi har behov for, at der bor flere og flere meninger. Og der er blevet større og større afstand mellem os. Det gør, at sandheden er blevet relativ. Og der er, hvor mange mennesker er der i verden, så må der være 9 milliarder sandheder, eller et eller andet sådan noget. Hvordan skal vi fanden skal vi blive enige? Hvordan fanden skal vi finde forbindelsespunkter? Og det er det, vi føler måske i vores hverdag, at der er en eller anden grad af uvirkelighed over det postmoderne. En eller anden grad af overfladiskhed, hvis man kun lever i sprogets verden. Lad mig komme med et Jung-citat. Undskyld, det er en efterfølger af Jung. Og jeg synes, han forudser det postmoderne. Jeg skal sige, det postmoderne er nærmest også bare et resultat, videreførelse af Nietzsches filosofi. Sandheden findes ikke. Den er noget, vi skaber. Og meningen må vi skabe
hver for sig, og det har vi så en liberal, demokratisk, kapitalistisk verdenorden til at gøre det i, og de er på sjov nok måde kommet til at passe sammen i fod og hose så godt, så den kritik, der engang udgjorde en udfordring til kapitalismen, den nu er blevet fuldstændig død, og vi ikke tror på, at verden kan være anderledes, fordi vores kritik er blevet en del af systemet selv. Vi køber den. Vi ser den på film. Vi forbruger den. Vi forbruger den kultur, der før var kritisk. Ikke? Altså, lad mig komme med den her, fordi at jeg tror egentlig, at det postmoderne også handler om, når sproget ikke bliver en del af virkeligheden mere, og man selv opfinder, eller vi giver hinanden ret til at sige, at sandheden er jo relativt, eller altså det er en måde at komme overens på hinanden med, og ikke komme op og skændes med de her mange kulturer og den her pluralitet. Det er på en eller anden måde, at den her relativisme, der ligger i vores tid, et præmis for, at vi kan bo så forskellige sammen. Fordi hvordan ellers skulle vi stoppe med at bekrige hinanden, hvis nogen havde monopol på sandheden? Og vi vil væk fra sandheden, fordi at vi fandt ud af, at moderniteten, den låser altså os inde i kasser, og der er det her kæmpe system, som tror, at det har en eller anden form for sandhed, det strukturerer alting ud fra. Altså det her kæmpe, inflaterede ego, som bliver meget, meget udtalt med post-oplysningstiden. Nu kommer jeg med det citat. There is no longer anything transpersonal, but only personal. There are no more archetypes, but only concepts. No more symbols, only signs. I får den også på dansk, fordi jeg synes, den glider nogle gange nemmere, end når man får den på. Ja. Der er ikke længere noget fælles menneskeligt, men kun det personlige. Der er ikke flere arketyper, der er kun koncepter. Der er ikke flere symboler, kun tegn. Symbolet er en udtryksform, hvor at man refererer til en virkelighed. Symbolsk kunst refererer til en virkelighed, ikke? Altså, den symboliserer noget. Symbolet står for en eller anden virkelighed, som der er svær at udtrykke, og så udtrykker man den i et symbol. Men det kunne man stadig bruge i moderne kunst. Men den postmoderne kunst, den vil hellere vise dig, at der er ikke nogen mening, så du skal ikke kigge efter nogen mening, så man altså en grov metafor, det er eller en grovkornet, kan man sige, går du ind på et postmoderne, går du ind på en kunstinstitution nu, så skal du ikke kigge efter meningen, fordi at det kunsten egentlig vil vise dig, det kan højst sandsynligt, altså der er flere forskellige ting i kunsten, det ved jeg godt, men groft sagt, så det vil sige, det er, at kunsten vil vise dig, at der ikke er nogen mening, og den blot er skabt. Og det er fuldstændig random, hvad der er blevet sat sammen her. Kig igen tilbage til tatoveringerne. Det er fuldstændig random, hvad der er blevet skabt her. Der er ikke noget bærende, rationelt princip, der refererer til en sandhed. Den gamle verden, hvor man kunne stole på verden, man kunne stole på sine tanker. Man kunne stole på sine tanker, de refererede til verden. Nu bliver det mere bobleagtigt, og det bliver mere og mere fiktion. Og de her franske filosofer, de siger simpelthen, at han er kendt for simpelthen at sige, at hvorfor har USA Disneyland? Det er fordi, så kan du gå ind i Disneyland, og så kan du, når du kommer tilbage ud i Amerika, så kan du ligesom finde ud af, at wow, nu er jeg tilbage i virkeligheden. Men hvis man ikke havde Disneyland, det her fantasiland at gå ind i, så vil man måske opleve, at den verden, vi har skabt, er fuldstændig surreal, og vi lever inde i den her surreale drøm. Fordi vi er blevet afkoblet fra naturen, fra hinanden og fra os selv. Og det må vække genklang i jer, og det må vække genklang som noget, som der altid bestemmer vores kulturform. Vi vil selvfølgelig gerne tilbage. Selvfølgelig vil vi gerne tilbage til verden, selvfølgelig vil vi gerne tilbage til hinanden. Men desværre, så ligger der i den her kulturform, at det er noget konkurrence og præstationsorienteret osv., så reelt set, når vi nogle gange, altså reelt, når vi søger en identitet, så ender vi med desværre at dissociere. Så når vi søger os selv, frem for at vi søger det dybt almindeligt menneskelige ind i os,
så ender vi over i sådan en pseudo-individualisering, hvor at vi bare føler os sådan lidt narcissistisk selvoptaget specielle. Altså, ja, giver det bare lidt mening? Så vi bebor mere og mere en verden, hvor sandheden ikke findes. Vi lever inde i sproglige funktioner eller sociale konstruktioner, som man siger, hvor at det sproget eller mediet kommer til at udgøre selve virkeligheden. Reality, og hvordan kan man kalde reality-tv for reality? Det er opstillet. Desuden producerer det, altså, hvor tydeligt er det ikke lige på reality-tv, hvor meget det allerede har forandret vores af tilgang til identiteter og hvad et ungdomsliv skal være. Ikke? Og så ser man Paradise Hotel, så tænker man, skal man være sådan? Hvor meget har det ikke ændret på folks vaner, Paradise? Hvor meget har det ikke ændret på seksualiteten og se porno, for eksempel? Mediet kommer mere og mere til at udgøre virkeligheden. Mediet er blot form, det er ikke indhold. Og det er der, man siger, media is the message, eller man siger simpelthen, at der er vendt op og ned på, hvad form og indhold er. Og det paradoksale i, at den her modernitet er endt ud i en kultur med det krav om, at vi skulle være individer, er endt op i og selvstændige, kritiske og så videre individer, og vi er endt egentlig op i en kultur, hvor vi mere og mere er blevet fuldstændig anonymiseret og slet ikke har nogen kritik mere. Selve det kritiske fundament, er der ikke en kritisk borger, er der ikke et demokrati. Og derfor snakker vi ikke om, findes der ikke en mulighed for en alternativ virkelighed, så er der én virkelighed, og det kan man argumentere for, at det er en slags totalitær styre. Hvis man er idealistisk, kritisk og så videre, har læst meget sociologer og filosofer og så videre, så er vores frihedsparadigme endt op i et tankefængsel, et indre og et ydre fængsel. Og en afstand til alt det, der forener os med kloden og hinanden. Og det er måske ikke så, altså så mærkeligt, når vi egentlig snakker med os selv, altså noget revolutionært er faktisk, altså det her, den her ting, der er kommet med at lade kroppen snakke, ikke? Eller altså prøv lige at trække vejret, prøv lige ned i maven og så videre, eller prøv lige at lytte til hjertet, eller alle de der ting. Det er rent faktisk revolutionært, fordi at det, der har avlet den kolde fornuft, ikke? Altså det, der har avlet noget af det her system, det er blandt andet, at vores ego er inflanteret, og den her kolde fornuft, den har fået større og større trivselsvilkår. Og vi også har fået at vide, at vi skal tænke på os selv. Men skurken i en film er jo altid overrationel, overdrevet rationel, ikke? Han er altid kold og sådan, og sindssygt udspekuleret. Det viser os om, at den her rationalitet, som vi egentlig havde hæderkronet, skulle være vores instrument til et bedre samfund og mere solidarisk samfund, den har jo egentlig vist sig at være fuldstændig kold og kynisk, hvis den ikke er afskåret, hvis den ikke er i kontakt med hjertet, kroppen, naturen. I postmoderniteten har vi heller ikke den her, som sagt, så mangler vi det der politiske projekt. Så moderniteten, den gik fremad i sin tid konstant og skulle hele tiden fremad mod nye horisonter og en bedre virkelighed. Det er fuldstændig stoppet nu. Vi kan godt, tager du en uddannelse, leder til et godt arbejde, og så får du et endnu bedre, bedre velstand end dine forældre, den er for længst død. Og som sagt, så kan vi nemmere forestille os en eller anden dommedagsutopia eller sci-fi-agtig scenarie, noget cyberpunk-agtig noget, end vi kan forestille os, at vi kan lave en god virkelighed sammen. Altså, det gør, at vi nogle gange vi trækker os tilbage i tiden, ikke? Nu genbruger vi fortiden fuldstændig tomt og indholdsløst som noget kulturel underholdning eller noget et eller andet identitetsfix, som viser sig, for eksempel, du skal ikke have nogen anledning for at lave en 80'er fest, vel? Altså du, eller at vi lige pludselig køber møbler fra 60'erne, og ungdommen går i tøj fra 90'erne og så videre. Det er fordi, jamen, vores tidshorisont er på en eller anden måde faktisk stoppet. Kritikken og målet for det politiske projekt er fuldstændig stoppet. Det ser vi overalt, at nu genbruger vi restløst fortiden i et eller andet uendeligt loop. DJ'en for eksempel, ikke, gentager det samme fuldstændig. Ingen progression, ingen hukommelse. Hvad har vi mere? Serien gentager det samme til en eller anden form for død, uendelighed, en eller anden kedsomhed, og så videre. Altså, hvor at vi før havde, at nuet
indeholder en fremtid, der er lidt bedre, så vi skal frem mod fremtiden, den moderne opfattelse. Så fordi i manglen på, at vi egentlig tror på, at det her politiske projekt kan bæres videre nu, så recirkulerer vi fortiden. Og jeg tror, at hvem recirkulerer fortiden? Det er sådan min egen teori nu, men der er flere og flere samfundstænkere, der ligesom forbinder underbevidsthed, kapitalisme og samfundstænkning osv., og siger, Freud har sat med meget at skulle sige, også med samfundsteori, det er, hvem er det, der gentager fortiden i en eller anden uendelig ligegyldighed og så videre, sådan så det måske, altså det er jo en eller anden form for, altså man kan sige, det er jo en eller anden form for traume, og det er også en eller anden form for, at vi ikke har noget ude i fremtiden, vi kan tage imod. Vi har ikke en egen historicitet, vi har ikke et begreb om, hvad det postmoderne er, fordi det postmoderne konstant recirkulerer ting i fortiden. Altså vi går i tøj, hvor vi ligner et eller andet fra en rock'n'roll-periode, eller hippietiden, eller 80'erne, eller så videre, eller ungdommen har nu det her 90'er-tema kørende. Det handler for mig at se sådan set om det samme. De tager 90'erne, hvor man havde ret til at være, hvor man havde, når man har lyst til at flygte fra problemerne ind i en eller anden verden. Ikke? Eskapisme. De har eskapisme. Ungdommen, i manglen på det her kæmpe vægt, der ligger på ungdommens skuldre, men er altid det der med ungdom, det er altid dem, der skal forny os. De har pisse meget angst nu, og så går de i 90'er-tøj. Det er også mange andre ting, der sådan, vi kan kategorisere dem ved, men de er vendt tilbage til en tid, hvor man kunne få lov til at være, til at gå ud og rave, og glemme alt om verden. Fordi det er der et dybt følt behov for. Så på en måde så kan man sige, at det strukturerer meget af vores kultur, hvordan vi ser vores tid, og hvordan vi ser, at tiden handler blandt andet om vi har det her fremtidsprojekt. Og du finder ikke den postmoderne teoretiker, der ligesom ikke siger, at det politiske er ligesom dødt, fremtiden er ligesom død, derfor recirkulerer vi det gamle. På en letkøbt og ironisk facon. Man siger, at ironien, den ligesom vinder frem i det postmoderne, som en humor, og at man tager noget tøj på, der er ironisk, og som der måske er lidt kitschet, og egentlig ikke sådan, og måske, man måske gør grin med de nedre klasser ved ligesom at klæde sig i noget af deres tøj, og man overdriver et eller andet poppet, og så videre. Og det ironiske, det siger altid blot noget negativt, uden at sige noget positivt. Det siger altid, Gud, hvor har du en flot kjole på, og så mener man det ikke. Men man siger hverken, hvad en kjole er, eller hvad det flotte så er. Og det er en følelse og en mentalitet, som der ligesom kan herske mere og mere, hvis vi dybt underst inde mener, at der ikke er nogen sandhed at referere til. Ja, jeg ved godt, det er sindssygt mange ting, det er et sindssygt komplekst emne, og jeg håber, at det sådan må vokse lidt mere på jer. Fordi anden kan jeg heller ikke sådan som sige, at jeg har tykket det her ned, fordi jeg har ikke rigtig nogen til at hjælpe mig med at forstå det her, jeg må bare forstå det selv, så der er sådan en kæmpe stort forståelsesarbejde, når man får sådan en stor mundfuld serveret her. Ja, Warhol er forresten, eller Warhol kan man se som sådan en optakt til det postmoderne, ikke? Fordi han med det samme, Warhol, han laver altid kopier med det samme. Han laver altid bare mange af en. Og det hænger sammen med at virkeligheden er kopier, og er man mega grov, så siger man, at vi er kopier af ting, vi har set, og de refererer. Altså, vi mangler simpelthen den her forbindelse til et eller andet i verden, så derfor laver Warhol kun kopier. Han laver bare rene kopier. Ikke? Han laver det der masseproduceret, standardiseret osv., og viser, at det her det er blevet virkeligheden. Han laver måske en anden farve. Jeg ved ikke, hvorfor. Måske skifter han humør eller et eller andet. Men pointen er måske mere,
at vi har set så mange billeder af Marilyn Monroe, at hun udgør på fjernsynet eller i et billede, at hun kommer til at udgøre en del af virkeligheden selv nu. Og det er hele tiden det der med, at om det er kunstformen, eller om det er teoretiske emner, eller om det er videnskab, vores medier og vores sprog og vores kunst bliver så meget en del af virkeligheden, at og den måde, vi bygger vores identiteter på, og vi forbruger på, at hvis der endelig var en virkelighed, så er vi nødt til at dække over, at vi har mistet den. Så der er noget fundamentalt, der mangler en eller anden dybde. Jeg ved godt, at det er fandme komplekst, men altså, det kunstværk, som man havde som ideal og som personligt ideal i moderniteten, det var, at jeg har den her dybe sjæl, som der kan udtrykke mig. Så der er et indre og et ydre. Og at kunsten ligesom har en eller anden, udtrykker en eller anden virkelighed. Det kan være, at den udtrykker en virkelighed, en stemning osv., som man ikke kan sætte ord på, og derfor udtrykkes den bedst i kunsten. Og så kan man jo filosofere og teoretisere over den bagefter. Men at den har et eller andet referencepunkt i noget virkeligt. Og det, den postmoderne kunst og kultur mister, det er, at der er ikke noget selv derinde. Der er blot ren struktur, og grænserne mellem ydre og indre blandes sammen til en eller anden homogen masse. Og den her homogene masses kulturformer dikteres af et sprogspil, simpelthen. Altså ligesom hvis vi forestiller den her globale økonomi, så bare man forestiller sig billeder, ord og så videre, der flyver rundt og blandes på vildt forskellige måder, så det er det her, den her struktur, der determinerer, hvad mennesket er. Ordet bliver tomt i sig selv, lige så mennesket blot en position i sproget. Det er det intersektionelle betyder. Ikke? Hvorfor går vi så meget op i at være intersektionel? Ikke? Altså, jeg bliver undertrykt på flere former. Ikke? Her har vi opgøret med det moderne. Jeg blev puttet i kasser og mishandlet på med alle de her sproglige begreber. Det er det postmoderne opgør. Så hvis jeg er kvinde og sort, og homoseksuel og fattig og uden uddannelse, så bliver det bare værre, værre, værre. Men det er også den her, at vi framer det på den her måde, det viser, hvad vi egentlig tænker om virkeligheden. At vi blot er et tom punkt, et nodalpunkt kalder man det, et tom punkt inden for et sprogligt meningsunivers. Jeg er udgjort af de her punkter, ikke? Så mere og mere forstår vi os selv, som at vi udgøres i det her netværk af sprogspil, eller af sprog. Og derfor kan man gå fandens meget op i, hvad man bliver kaldt. Hvis man havde en dybere forståelse og forbindelse bla bla bla, til den her moderne sjæl, som er et andet sameksisterende element, så ville man jo ikke have det store problem med, hvad man i går sådan blev kaldt, fordi at ordet ikke skaber virkeligheden. Så på den måde bliver ordet en måde at anerkende den identitet, folk gerne vil have, på en måde, som vi slet ikke har set før, og det bliver i ordet, som vi vil prøve at lave et opgør med verden med, og vi ser mere og mere, at vi forstår verden som om, at den bliver skabt af det sproglige og af mediet, og at vores kultur, ordet mediet, danner vores virkelighed. Og det er en eller anden forståelse, der ligger inde i det postmoderne. Yes. Hipsteren har den vildeste genreblanding, ikke? Altså, man kan tage en bowlerhat på og en eller anden frakke, som man ligner en eller anden tysk diplomat fra 30'erne, og så kan man også tage nogle par sneaks på og så videre. Igen random. Fuldstændig random identitet at skabe her. Og en meningsløs, mere eller mindre meningsløs recirkulation af idéer fra den her tabte tid, fra den her tabte modernitet.
Vi havde nødvendigvis haft vores eget projekt og et helt andet samfundsprojekt og identitetsprojekt, hvis vi stadigvæk så en fremtid. Og på den måde ligger jeg ligesom op til, at vi kan virkelig kigge på vores kultur og kigge på den som, har vi et politisk projekt, har vi ikke et politisk projekt. Og punk sagde det. Punk sagde det, ikke? Og no future. Man har også, hvad var det, Francis Fukuyama, han har kaldt det sådan historiens afslutning. Altså med, nu hersker med murens fald, kapitalismen og det vestlige demokrati ligesom herske for evigt og blive den kultur, den eneste kulturform og den eneste mulige virkelighed. Så vi har hipsteren, så har vi DJ'en, der også recirkulerer det hele. Det kører et loop, ikke? Altså det er en recirkulering af fortiden, basically. Vi kan selv føle os måske fanget af fortiden. Hvem ved jeg? Men på en eller anden spøjs måde, så kommer den her tidsstruktur til at dominere den måde, vi opfatter os selv på, og den måde, vi forbruger kultur på. Ja. Jeg tror måske, vi skal tage og åbne ballet, fordi mange andre ting, kunne man sige, men det vil jeg mene, er noget af det væsentlige. Og vi har ikke nogen instans, der kan kigge for os fra oven og sige, det her det er sandt, og det er falsk. Den findes ikke mere i det postmoderne univers. Sandheden er død, og der er ikke nogen, der har monopol på den. Men det udgør en hidtil mulighed for, at vi kan være så individuelle og have de meninger, vi overhovedet kan have og udtrykke os lige præcis, som vi overhovedet vil, uden at blive puttet ned i nogle af modernitetens kasser, når du er jo også bare sådan en funktionær type osv. Nej, prøv at høre, jeg lytter faktisk også til rock, og jeg er også ved at starte et nedlagt landbrug og bygge det op, eller så videre. Identiteten kan blande genre på måder, på hidtil usete måder. Så der ligger et kæmpe, kæmpe stort frihedspotentiale i den her postmoderne kultur, fordi der er ikke noget, der er bedre end det andet, og sandheden er relativ. Ikke? Det er et fundament for frihed. Yes. Ja, jeg tror, jeg vil sige, at I skal sige noget nu. Hvis I har lyst, men simpelthen så oplyser vi nu de skel, som moderniteten har sat. Skellet mellem økonomi, kultur, hvor at vi har den her elite, der kritiserer, at det er de dumme arbejdere, og deres eksistens, den er ligesom tingsliggjort, og det er bedre at være kulturel, ligesom mig og så videre. Den er gjort op med. Der er ikke nogen forskel på kultur og økonomi nu. Der er ikke nogen forskel på mand og kvinde. Der er ikke nogen forskel på sandt og falsk. Og så videre, og så videre, og så videre. Så vi har altså en opblødning af den her binære, dialektiske, modsætningsrettede logik, hvor der er sandt og falsk, til at vi selv skaber virkeligheden kvæg ord. Og virkeligheden nødvendigvis ikke er noget i sig selv. Derfor kan vi skabe whatever. Det moderne og det postmoderne findes tandemt nu. Og man kan så selvfølgelig sige, at de yngre generationer lever mere, vil mere og mere leve postmoderne. Hvad siger du, Rasmus? Jeg kan ikke lade være med at sådan, være overvejende, blive sådan en lille smule håbløs, når jeg hører de ting her. Ja, helt sikkert. Men for ikke at blive det, så tænker jeg, hvad kan man sådan... Fordi jeg kan ikke rigtig give slip på at have lyst til frelse. Jeg har stadig ikke lyst til frelse. Så hvis jeg nu har det, så kan jeg ikke lade være med at tænke, jeg tænker, døden... Altså, vi kan alle sammen godt lide liv. Mm. Vi elsker liv, og det er sådan set lige meget, om vi bebrejder Hitler eller ej, så synes vi, det var ikke skide konstruktivt, det han gjorde. Nej. Så vi kan godt lide liv, og det, der forudsætter liv, det er én ting. Det er død. Men det, som forudsætter kreation, som ligesom er det, liv kan gøre, og det, liv kan ligesom kreere, det er to ting. Det er lidt sådan en dualitetsting, sådan et blomsten og bin-agtig ting. Og det, som forudsætter det, der er kreeret, altså det, der findes, det var det, du snakkede om, det var tre ting. Det var noget med os og dem og naturen, eller hvad var det, du sagde? Jo, ja. Jeg har ikke noget spørgsmål. Nej, okay.
Jeg ved ikke, jeg er ikke helt sikker på, hvad du mener. Jo, mit spørgsmål er, er der ligesom nogle ting, man kan holde fast i, og så gå i en retning, som er konstruktiv, og hvor man kan holde liv i den her håb og frelse? Jeg tror, at det som... Ja, altså helt sikkert, fordi der er jo masser... Ja, jeg tror, der er masser af håb, og jeg tror faktisk stadigvæk, at hvad kan man sige... Hvis vi virkelig sådan er hardcore på moderne, ikke, så er det sådan, at videnskaben og rationaliteten, den løser alle vores problemer. Og der er noget med det her, det er sådan en Habermas, der har det her fokus, som siger, det der er indbygget i moderniteten, det er en refleks og en kritik over vores eget projekt. Og så de problemer, vi kommer til at skabe hen ad vejen, dem kommer vi faktisk også til at have en løsning på. Fordi at det moderne projekt indeholder det modsatte af sig selv. En hien efter det modsatte. Og den skaber en masse problemer, som den også prøver at løse. Ikke? Staten er et forsøg på at løse markedets problemer, for eksempel. Men umiddelbart forstår jeg det, og det er mega godt, hvad hedder det nu? Det vi siger, når vi bliver opslugt i det her medie, der er så fandens kapitalistisk, ikke? Så mister vi det politiske projekt. Og at virkeligheden ikke har en eller anden form for opdeling i salt og falsk mere, så kan det være svært at udføre en kritik. Men hvad skal vi så? Altså, men håbet er jo lidt, at vi har fået frisat verden. Om den så skal være kapitalistisk leg, det er noget andet. Men måske for at bygge den her verden, hvor vi alle sammen kan være sammen, så er det måske et meget godt fundament, at vi faktisk ikke tror på, at der findes nogen fælles sandhed. Så alle får lov til at have deres egen, og at vi tager et opgør med de sproglige kasser, vi er blevet puttet ind i, og som vi forstår os selv i. Ikke? Så vi kan sige, du kan ikke kategorisere mig, så du kan heller ikke styre mig. Og jeg har lov til at være noget udefinerbart andet. Jeg har faktisk lov til at være, hvis jeg har lov til at kalde mig ren kunst, eller jeg har lyst til at kalde det dolphin philosophy, så gør jeg det. Det er det, den postmoderne mentalitet lægger op til. Så den er voldsomt multikulturel og voldsomt global. Og solidarisk. Den er præmissen for, at vi kan være frie sammen. Så vi ikke skændes over sandheden, og så er der ikke nogen, der bliver forkerte. Ikke? Altså, så der er ikke nogen, der er det, der udelukker os, og som vi kan reflektere os selv igennem, fordi det var det moderne gjorde. Det etablerede sig ved at være fornuft, ved at sige, at der er noget, der er ufornuft. Og det etablerede sig ved at sige, vi er moderne, og I er tilbagestående primitive. Og de kategorier er ved at opløses nu. Den her binære modsætningstænkning. Så vi måske nærmer os, at det hele er ét, og dog multipelt. Så sådan en rigtig sådan globaliseringsfilosofi, ikke, på mange måder. Hvad siger du, Momo? Hej. Jeg vil sige også til det her med, hvad der kan være i fremtiden, der begynder at komme det, der hedder metamodernisme. Yes. Som lige præcis handler om at tage det oprigtige fra modernismen, og tage det ironiske fra postmodernismen, og så sige det samtidig. Og være i, for eksempel, når du siger det med, ironi kun er negativt, jamen hvis jeg nu siger oprigtigt til dig, du er godt nok grim i dag, så mener jeg det modsatte, ironisk, og du er mega pæn. Og faktisk kunne være i begge dele og rumme begge dele, for at vi kan kigge ud i en fremtid, hvor vi lige præcis ikke bare kun går og tænker på, at det kan være kapitalistisk. Yeah. Og til det, som du også sagde tidligere, så er der det der, som du snakkede om, cyberpunk, og punken siger, at det hele er dødt. Der begynder at komme en ny bevægelse inden for kunsten, som hedder solarpunk, hvor det handler om at se og prøve at forestille sig at lave kunstværker ud fra, at du ser på noget, som faktisk er antikapitalistisk, som handler om at lave community sammen med naturen og teknologien. Og det her med at prøve bare at sætte sig ned og kigge på noget pænt, for man tænker, wow, den verden vil jeg gerne leve i. Mm. Altså det giver en vej ud af håbløsheden. Ja. Både at kunne være i begge dele og kigge på noget, som ikke behøves at være kapitalistisk. Ja. Så det er altså en sammensmeltning af de her to former for logikker, hvor der simpelthen er noget identitetsmæssigt og noget, der er sandt. Ikke? Og moderniteten styrer ud fra en sandhed. Den ordner verden efter idéer. Det bliver måske mere, sandhed bliver et spektrum. Ja. Og det at fejle inden for metamodernismen er det at sanse. At i stedet for at gå helt sådan ud, hvad er sandheden? Jamen, hvordan finder ud, hvad ikke er sandheden er? Det gør vi kun ved at teste, så du har stadigvæk
hele videnskaben med inden, men videnskaben i kvantemekanik begynder også at pege på, at hvis du laver det samme eksperiment forskellige personer, så ser du noget forskelligt. Så at det hele er subjektivt, og derfor bliver vi nødt til at have en mødes i det at være subjekter i en suppe af, vi ikke ved, hvad er. Ja. Og stille sig og sige, jeg behøver ikke at vide det. Ja. Ja, hør du, Simon? Jamen det var lidt, måske sådan i forlængelse af det, men der er jo en eller anden form for erkendelse i, at sproget skaber verden, og at det jo ikke bare er sådan, at det så er blevet sådan, men det har måske hele tiden været sådan, og yes. Nu har man så erkendt det, ikke? Yes, fordi mega god pointe. At sproget har jo også skabt den gud, man har gjort op med i moderniteten, eller med moderniteten, ikke? Altså, og det er jo så den erkendelse, man når til, og med den erkendelse, kan man jo netop få den der fantasi, ikke? Ja. Der ligger i solarpunk og så videre. Ja. Og måske er det der er et håb, ikke? Jeg vil lige sige sådan, at det er det, som man jo skal forholde sig til, det er, at i hvert fald sådan som jeg betragter det, så ja. Er kapitalismen grundlæggende immateriel i den forstand, at den sådan benægter virkeligheden. Og det har den altid gjort. Ja. Okay. Altså sådan at du og det er jo så endt ud i det her med at du sælger tegn i stedet for varer, ikke? Men det er ligesom at du hele tiden har du fjerner de ting der er, og du udvinder altså som om at det ikke fandtes, eller altså jeg ved ikke, hvordan. Klart, kapitalismen kræver en kæmpe benægtelse, ikke? Jo, men altså, en kæmpe benægtelse. Du laver jo hele den der med, altså ja, benægtelsen i, at du har en afgrænset verden, som du kan udvinde uendeligt. Og det er jo også den fremtid, du så, ligesom den så peger på, bliver jo også sådan, vi kan bare blive ved. Og det kan man jo ikke, og det man også ligesom begynder at erkende, ikke? At faktisk så, har vi utrolig lidt plads, hvor vi kan leve i det her univers. Altså det er jo bare, et par kilometer op over jordens overflade, og så rundt om jorden, ikke? Men det er jo uendeligt lille i forhold til universet. Jeg er ikke sikker på, at jeg nødvendigvis forstod, hvor du vil hen. Nej. Men jeg vil bruge det til at sige, at alt, hvad vi undertrykte i moderniteten, det hævner sig nu. Også naturen. Vores egen natur vil hævne sig. Vi bliver stresset. Vi har fået angst. Vi har fået, jeg ved ikke hvad. Fordi vi på en eller anden måde har troet, at vi kunne bebo vores egen kulturform som en natur. Det spørgsmål, der er til vores kulturform nu, kan Vesten bebo, lave en kultur, der ikke er fjendtlig over for natur? Og kan vi få det to til at smelte sammen? Fordi det har Vesten bare ikke kunnet. Og det vi er ved at opdage nu, det er, at Nietzsche havde ret. Det tror vi i hvert fald, at det, vi tror er sandheder, blot er sproglige konstruktioner, skabt for, at nogen kan have et herredømme. Det er vi ved at finde ud af nu. Det er derfor, vi gør, når vi hører i medierne og så videre, at man gør op med kulturen. Ikke? Man gør op med kulturen, og man gør op med ordene. Vi er ved at finde ud af, at magt og sandhed kan gå ud på et. Og nu gør vi op med den gamle sandhed om os. Desværre har vi nødvendigvis ikke, så har vi ikke den der. Fordi vi ligesom, vi mangler at lave noget, som, det revolutionære er at stoppe med at kritisere nu og skabe noget konstruktivt. Det er 100% det revolutionære. Det er det, vi mangler at se nu. Det er virkelig det, vi mangler at se nu. Og det kan blive svært inden for det postmoderne. Med den her konception af sandheden, hvis den er relativ. Hvordan får vi forbundet, hvis sandheden er relativ, hvordan laver vi så et fælles projekt, der kan være en erstatning for den her udplyndring af mennesket og naturen? Det bliver svært. Der er et paradoks der. Hvad siger du, Monika? Jamen, jeg vil godt tænke mig en revolution. Ja, fedt. Vi har det smadret, har man det godt, hvad hensyn til det materielle og så videre. Vi har fået skabt
Vi er inden for sundhedsvidenskab, vi har forsagt. Løsninger på næsten alverdens ting, og så har vi jo Novo Nordisk i dag, som finansierer hele kongeriget i Danmark, så vi behøver bare at læne os tilbage, men jeg tror bare, at det vi måske kunne være fælles om, det var måske, og alle de synder, vi nu har begået med vores natur, for det vi jo fælles om alle sammen, at vi måske kunne være i fællesskabet her, tage ansvar, og så lave en revolution på den måde. 100, det er fælles, men... Yes, der har altså på en eller anden måde, det er perfekt at fremhæve det nu, fordi at det fælles politiske projekt har aldrig været mere nærliggende, netop at redde naturen. Altså. Og det vi så skal kigge på vores kultur som, det er stadigvæk, at jamen, hvad laver ungdommen, der burde gjort oprør? Jamen, de render rundt i 90'erne. Ikke? Og det er jo fordi, at virkeligheden er pissehård at være i. Altså. På en eller anden måde, og fordi at vi ikke har, at det postmoderne er virkelig også en identitetskrise, ikke? Vi mangler en forståelse af, hvad er det for en tid, vi er i lige nu. Det har det postmoderne virkelig, virkelig svært ved at begribe. Vi har svært ved at danne os et kognitivt, billede af verden. Og det kan gøre, og vi har problemer med at danne stabile identiteter, og det kan gøre, at vi ser de her, reaktive kulturfænomener, hvor vi bliver bange, hævngærige, og på en eller anden måde bliver mere nationalistiske og pakker os ind i os selv. Der er rigtig, rigtig mange mennesker i moderniteten, der ikke har kunne være kritiske over for de begreber og de kasser, de er blevet puttet ind i, og ikke ved, hvad de skal gøre med de følelser, og måske heller ikke føler, at de hverken kan leve op til nogle af dens idealer om at være den her unikke kunstnersjæl, eller en stor kapitalist, eller så videre, så videre. Der ligger faktisk i moderniteten, den har produceret masse mennesker, men den accepterer ikke masse mennesker. Vel? Altså, Blachman gør grin med det på tv, ikke? Altså, han er kulturfænomener, der godt må kritisere de nedre klasser, fordi de lever sådan et tingselgjort liv, har ikke en selvstændig forstand. De lever, med andre ord, de lever ikke op til modernitetskriterierne i at udtrykke den her individuelle kunstnersjæl, ergo er de ikke gode nok. Det kan godt være, at folk ikke forstår det bevidst, men det gør de dele med ubevidst, og de handler derefter. Og det er farligt. Og det er farligt, når vi vil begynde at købe os til sjæl. Det er en eller anden, altså det er et symptom, ikke? Altså det er virkelig et symptom. Det er virkelig også et symptom, den her, altså den sproglige frisættelse, som jo siger, at sandheden, der findes ikke nogen sandhed, og det er bare sådan, altså sproglig og så videre. Der findes masser af sandhed. Der findes masser af sandhed. På en eller anden måde er moderniteten, den er voldsomt kritisk, og den deler ting meget op, og den isolerer ting, og nu har den faktisk også isoleret sproget fra verden. Kunsten søgte sin egen form, fordi den fik at vide, du er ikke økonomien, du er ikke politikken, du er ikke videnskaben, du skal finde dig selv. Det har den også. Politikken skulle også finde sig selv. Videnskaben har også udviklet sig selv, skulle finde sin egen metode osv. Så modernitetsforståelsen er også, at hver ting skal søge sin egen individuel logik. Den sproglige logik er, at den er sprog. Kunsten er, at den er kunst. Videnskaben er, at den er videnskab. Men sandheden er selvfølgelig, at det hele blander sammen til ting af en kompleksitet, vi slet ikke kan forstå. Gav det mening? Ligesom vel som man kan se det som en befrielse, at wow, jamen nu er meningen fri for alle, up to grab, vi kan selv lave den, og jeg kan have så mange identiteter og kønsskiftoperationer og tatoveringer, jeg overhovedet vil, og ingen kommer og kritiserer mig, fordi vi er færdige med at putte hinanden i kasser, det er en magtform. Det kan lige så vel være, at vi rent faktisk er et endnu mere isoleret sted, når vi ikke længere kan bruge et fælles sprog og nogle fælles universelle værdier, der forbinder os. Det er, vores virkelighed er stadig paradoksal. Vores virkelighed er der stadigvæk
modsætninger. Modsætningsfulde. Ja. Hvad siger du så? Ja, undskyld. Ja. Men derudover tænker jeg, at fordi vi alle sammen sidder fast i det her hamsterhjul med kapitalisme, som du siger, vi kan også gøre den her revolution her så svær, fordi vi har det så godt, at vi kan lave individuelle kopier hele tiden, at vi hele tiden kan finde på noget nyt med os selv, men det her med, at vi aldrig kommer et nyt sted hen. At vi altid tager noget, der har været, og tager det som vores, lidt også ligesom med AI nu. Og AI kreerer ikke noget nyt. AI tager ting, der har været. Ja. Og alle de her skrifter, der bliver skrevet, og kunstværker med igennem kunstig intelligens, det er jo bare ting, der er blevet lavet før, som så bliver blandet sammen til noget nyt. Men igen, der bliver ikke kreeret noget. Ja. Så jeg tror, det er præcis, vi står fuldstændig stille, og vi kan ikke komme et længere skridt frem, fordi ja, vi kender ikke nogen anden realitet, alt det sådan. Nej, og det kan ikke komme ud af det. Der er jo også, der er et kæmpe, der er, på en eller anden måde, så er der et, skal nok vende tilbage til dig lige om lidt, der er et kæmpe clash mellem modernitet og postmodernitet lige nu. Og jeg prøver at billedligt gøre det i forældren, barnet. Hvordan kan forældren, der står, kigger på sit barn, optaget af den ene latterlige algoritme af en random generator på TikTok. Igen det her konstante flow af gentagende billeder, som vedkommende bare kigger på. Det kan man, fordi at der ikke er nogen substantielle værdier at navigere ud fra. Ellers havde det ikke kunne lade sig gøre, for det er simpelthen for dumt. Det er simpelthen for dumt, overfladisk og mangel på et større projekt for menneskeheden. Og det er en rovdrift på, en kapitalistisk rovdrift på menneskets underbevidsthed, som der er lykkes fuldt ud. Meget tæt på fuldt ud. Fordi vi er ved en grænse. Vi er så meget ved en grænse. Ikke? Hvad vil du sige, Mom? I forhold til revolutionen, jeg tror, den er i gang. Fordi vi lever i et neoliberalistisk samfund, så vil vi... Altså, revolutionen bliver ikke livestreamet. Det kommer ikke til at blive livestreamet. Det handler om at melde sig ud, og det er også igen et spektrum. Altså selvfølgelig kan jeg ikke melde mig ud på alle punkter, men jeg kan gå ud og begynde at lave et community med det lokale miljø, jeg er omkring i, eller den tage ud, hvis jeg har lyst til at gå ud på landet og starte en community sammen med folk, eller lave et decentraliseret kollektiv her i Odense. Jeg tror, at det er revolutionen, det er, fordi vi bliver nødt til neoliberalisme æder alt. Ja. Vi lever i en postmodernisme, der æder alt, så vi bliver nødt til at melde os ud, så det bliver en stille revolution. Hvor du hører ikke om dem, der gør det, fordi de går ud og gør det. Der er ikke nogen, der kommer og siger, hey, kom, lad os komme ud på gaden. Nej, gå nu ud på gaden, hvis det er det. Altså, det handler om, at gøre noget, og så ikke snakke om det, ikke bruge ordene, som ligesom præcis ligesom laver hele vores verden, men faktisk bare gå ud og gøre det med vores kroppe. Ja. Melde sig ud så meget, som man kan, hvis man har lyst. Så tror jeg, man er i gang med at være i. Og det, du siger også nu, det er, det vi frygter, det samfundsforskerne frygtede og filosoferne frygtede, det er, at det her system totalitært, så totalitært, at vi aldrig nogensinde kan lave et oprør. Og der bruger man den her rodværksstruktur, det at sige, prøv at kigge på en plante, og hvad den gør, ikke? Man kalder det græsrodsbevægelser, kig på, hvad en plante gør, den finder plads nede i jorden til at lave sine forgreninger. Så vores system er ikke totalt totalitært og aflukket for muligheder, der kan gro forbindelser rundt omkring. Men det at kritisere nu er blevet en del af problemet, fordi kapitalismen opsluger kritikken og vender den til os som et forbrug. Ikke? Nå, men så kan du da købe noget gammel marmelade ud fra det her latterlige sted på Ærø. Ikke? Altså, det er det, kapitalismekritikken er blevet til. Eller en fjeldrevntask, eller et eller andet. Så... Ja. Du vil sige noget, Monika? Jamen, jeg vil give ret i, at jeg mener også, at den er på vej, revolution, der er et paradigmeskift, fordi når jeg taler både med nogle af mine jævnaldrende og også med jer unge mennesker, så har vi et fælles behov alle sammen. Vi har et eller andet behov for, vi er nødt til at ændre os og tage ansvar selv. Vi er nødt til at tage som udgangspunkt i os selv og ikke bare bede en eller anden regering, eller nu kan vi ikke bede til vores herre længere, men vi kan jo så gøre noget andet. Men vi er nødt til at gå ind i os selv igen. Og tage ansvar, og så prøve at finde det fælles ansvar med nogle andre, der er ligesinde, som også gør det her stille. Det, vi kan jo ikke gå ud og slås mere, tror jeg. Det kan vi ikke finde ud af. Hvad vil du sige, mor? Hvis vi skal lave et opgør, så skal vi gøre det med profitten. Det er det, der ligger i kapitalismen, at hvis vi hele tiden gør det ud fra, hvad der er profitabelt på bundlinjen, jamen så kommer vi ikke til det medmenneskelige.
Så det, det kan godt være, det er dumt at gå ud og købe den her marmelade på Ærø, men det er fandme ikke dumt at gå ud og lave marmeladen på Ærø, altså. Det er lige det der forskel. Mega meget. Ja, altså jeg tror, jeg kunne, altså man kunne have taget det her i rigtig mange retninger, og jeg vil måske bare sådan ende op med at sige, at mange har stadigvæk rigtig meget hjemme i den her moderne eller modernitetens verden, hvor man kan tro på, at det hele nok skal gå, og staten har styr på det og i kontrol, og leve med den her underliggende angst, fordi moderniteten har en angst. Nietzsche, Kierkegaard, Marx sagde, altså handler om, hvorfor løber I så hurtigt, I går? Det er, fordi vi er bange. Hvorfor skal I hele tiden bygge noget? Hvorfor skal I hele tiden lave noget? Det er, fordi vi er bange. Mennesket var bange for mennesket selv, da det skulle opfinde hele verden og hele meningen, og lave en orden, det kunne bebo uden Gud. Der er et tomrum og et vakuum her, der virkelig skulle udfyldes. Ja, og den lever mange stadigvæk i, ikke? Hvor de kan kalde en spade for en spade og en mand for en kvinde, og de ikke ligesom tror på, mening foregår der ikke bare inde med et eller andet sprog eller et eller andet sådan. Det kan man da ikke bare kulturelt, eller kalde kulturelt eller sådan noget. Ja. Hvad vil du sige, Asger? Det gør det så skide svært at komme i gang med den her revolution. Også sådan, fordi ja, vi skal gøre det uden, ja, the revolution will not be televised. Så vi at vi skal stykke for stykke komme længere ud af den, men ja, vi er for bange til at gøre det hele på én gang, fordi altså, jeg skal også stadigvæk kunne have nogle penge til at købe noget mad, eller et eller andet, sådan, så hvis jeg virkelig skal ud, så skal jeg drastisk ud, og der bliver jeg også nødt til at have noget til for eksempel at bygge et hus, men jeg kan også se det på rigtig mange, især også unge mennesker også, hvor altså 50% af min vennegruppe, vi bor i kolonihaver, hvor vi prøver at sådan, slå os lidt ud af for eksempel med det her med husleje, med at man ikke hele tiden er i det her hamsterhjul, men vi skal have et arbejde til, fordi at sidst på måneden skal jeg betale en husleje, eller så kommer jeg på gaden. Ja. Og det gør det så svært også at komme ud af det helt, fordi hvordan skal vi komme ud af det helt, når det hele er, som det er? Jeg kan ikke bare sætte mig ud på en mark og sige, nu hvor jeg er her. Nej. Så det gør det virkelig svært, men jeg kan også se, at vi er på vej af det. At det er noget eller andet. Ja. Og det er det, der bliver meget, meget svært at se ud over. Og det, vi kan simpelthen ikke vente på, at vi får et konkret projekt. Altså som du også siger, det må være en eksperimenterende, det må være noget græsrodsbevægelse, det må være en skridt ad gangen. Fordi at lave den der totale overbygning til et andet samfund, det kan vi ikke forestille os igen, når kultur og forbrug er smeltet så meget sammen, når individualitet og socialitet er smeltet så meget sammen, og når magt og viden går så meget hånd i hånd. Så Kan I se, at der er en eller anden form for, det her er ekstremt svært at have en kritisk afstand til. For langt de fleste mennesker. Så moderniteten har altid indeholdt sit håb om at opløse sig selv. Kapitalismen producerer sin egen modsætning. Kravet om frihed og lighed og broderskab, som var der fra starten i går. Idéerne er der. Idéerne er der virkelig. Altså, og det skal vi tænke på, at mennesket mister. Det, som samfundsteorien troede i det 20. århundrede, det var, mister mennesket sin evne til at tænke ideelt, abstrakt. Altså, med andre ord, med at kigge på, kan virkeligheden være en anden? Kan et bør være lige så sandt, som et er? Kan det være lige så sandt, når man snakker om kærlighed og revolution og så videre, selvom det måske ude af fremtiden kun er potentielt og er et bør, en tanketing, kan den her tanketing, den her idealitet, idealisme, kan den være lige så sand og runge, lige så sandt inde i os, som den virkelighed, vi står, den meget mere konkrete virkelighed, vi står lige for. Og det har vi. Ved at mene af en filosofisk pointe, som man altid har haft fra antikken osv., det er, at der er en eller anden ideel, universel verden, hvor at der er en eller anden harmoni, og den stræber vi efter. Og den er lige så sand, selvom den ikke er der endnu. Ikke? Og altså, at kærlighed findes for eksempel. Ikke? Og at kærlighed findes. Det kan godt være, at den ikke er der lige nu, men den findes. Og den bør være. Og det er sandt. Det er der, det kommer vi ikke ud over, så meget kommer vi aldrig ind i at være optaget af noget.
vores idealer vil altid bo levende og sande ind i os. For nu at vende tilbage til nogle postmoderne helte, Loveless og Bourgeois i Construct, som Pet Shop Boys sang for et par år siden, så den er selvfølgelig også blevet sønderbumpet, ligesom kunsten er blevet portrætteret og alt det der. Men er spørgsmålet ikke snarere, når du siger det her med, at vi altid har haft en eller anden opfattelse af et større projekt, at det er sådan set ganske rigtigt? Det har så enten været religionen, eller den store politiske ideologi, eller den kapitalistiske ideologi, osv. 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 Når vi når til postmodernismen sådan meget kogt ned, så bryder vi op med de store metanarrativer, yes, de store ideologier. Yes. Når vi så føler os vældig forvirret og identitetstab og alt det her, kunne man så forestille sig, at svaret er meget, meget simpelt. Netop det, at vi som menneskeart, i hvert fald fra omtrent det øjeblik, vi begynder at betragte os som historiske væsener og begynder at skrive vores historie ned osv. osv., osv. forholder os til de her store metanarrativer, de store projekter, om det er så den ene eller den anden religion, eller om det er det ene eller andet styreform. Nu når vi så til et punkt et eller andet sted efter de store kollapser først af en verdenskrig, der fører til en postmodernisme og fører til opgør med de store metanarrativer. Er det ikke muligt, at den der store forvirring og det store identitetstab, som du taler om, dybest set handler om, at vi har haft nogle tusind år til at tro på alt det andet, vi har haft omkring 50-70 til at bruge os til tanken om, at vi måske skal finde på noget nyt. Ja. Altså tabet af sandheden, er det du egentlig siger, tabet af sandheden og tabet af verden, den skete jo sådan, altså sådan, hvor det virkelig bliver hen og går hen og være en kulturform, der virkelig siger bare to, det sker jo lige efter 2. verdenskrig. Og med eksistentialistisk filosofi og med fransk filosofi, igen det her med, virkeligheden er intet, og sproget og narrativerne er det hele osv. Tabet af virkeligheden og tabet af sandheden og tabet af hele den her, af idealismen og af at troen på den sande verden, ikke? Og troen på, at der findes en sand verden, jamen som du siger, den er vi faktisk først lige kommet til. Det er sådan, jeg forstår, at det, du siger, ja. Den er vi først lige kommet til. Det er heller ikke sikkert, at den tager over. Det kan jo sådan set bare være sådan endnu et opgør med moderniteten, og så fortsætter moderniteten, og så videre, og så videre. Og det er jo et studie for livet, det her. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget andet at sige, end at måske lægge op til nogle spørgsmål. Var der noget, som der sådan var uklart? Ja, der var rigtig meget, der var uklart. Men var der noget, der var sådan, I synes nu, som I godt vil have forklaret? Ja, hvad siger du? Ja, men det her, altså sådan, med at folk holder op med at tro på Gud, altså der er sådan, altså gennem 1700-1800-tallet, folk der sad meget religiøst, så folk helt sådan, altså. Ja. Præcis, bestemt, og det kan altså det som Gud stopper med, selvfølgelig at går der lang tid før at ateismen virkelig bare sådan bryder ud og den bliver nihilistisk, som Nietzsche for eksempel erklærer, krigene kommer på grund af nu er vi blevet nihilister og alle meninger døde og så videre på grund af Gud er død, bla bla bla. Men i starten så kan man sige at rigtig rigtig mange er religiøse, men på en måde hvor at Gud ikke blander sig i skabningen mere, så ånden bliver taget ud af verden. Og ånd og materie bliver virkelig, virkelig, virkelig delt op. Det er jo så den næste sandhed, vi sådan skal navigere, ud efter. Men det er helt sikkert, det er videnskaben, der ligesom gør det muligt at dræbe Gud, ikke? Altså Gud døde med at vi fandt ud af, at jorden ikke er flad, og at det ikke er solen, der drejer rundt om os, men omvendt. Så det var videnskaben, der sådan afledte Gud, og det er det, der for eksempel får Nietzsche til at sige, kristendommen afleder sig selv, fordi at den siger hele tiden, der er en sand verden. Den sande verden er, at det er Gud. Hør efter. Og han siger, jamen, den her idé om den sande verden, den dyrker vi så meget, på trods af alt andet, at sandheden er det vigtigste, at den en dag vil aflede, at den en dag faktisk vil aflive den her Gud, kravet om sandhed.
Men det er sådan vores verden er, at alting indeholder sin egen modsætning. Livet indeholder døden, ikke? For eksempel. Og at kapitalismen også, vil vi se, nu kommer til at afle sin modsætning. Den kommer højst sandsynligt til at afle sin modsætning. Og vi er begyndt at have den nu i os. Den er blevet en del af kapitalismen, ja. Men vi køber den, ikke? Vi køber tidet, nærværet, autenticiteten osv. Kapitalismen har avlet idéerne om frihed, lighed og broderskab. Det er det, den har avlet. Ikke? Klassisk marxistisk læsning, men den har brug for de her ideologier. Hvis vi havde det her drømmesamfund, var der så nogen, der gik og snakkede om frihed, lighed og broderskab? Nej. Vel, de er på en eller anden måde værdier, der er vokset ind i det her system. Og systemet har brug for det. Ideerne, som vi har nu, og de tankeformer, vi gør som virkeligheden, at vi alle sammen skal være forbrugere og have vores hver egen identitet og skabe vores eget projekt, det er en del af de her ting, der får kapitalismen til at køre videre. Det er den klassisk marxistiske læsning, at det ideelle plan i tilværelsen, alle vores tanker og fantasier om den, udkommer fra et mere socialrealistisk materielt plan. Giver det mening? Ja. Altså nogle produktionsforhold, siger han jo. Men det er jo, altså, ja. Mormor, vil du sige noget? Har du sådan noget? Nej. Min mave har lyst til at snakke om absurdisme, når du nævner Nietzsche, og du nævner det her med, at sandheden den bliver ikke, eller at Gud dør, fordi det er, men sandheden er der mening i, og som Nietzsche siger, jamen så er det helt meningsløst, men han finder sin egen mening til sidst, og der synes jeg bare, Albert Camus er en af de franske filosofer, der bliver tit glemt, som ja. Siger, at kuren til at være et menneske, der søger efter mening i en meningsløs verden, er anerkendt, og så Gud at lave mening alligevel. Selvom jo. Du ved, at det er meningsløst. Ja. Og det tror jeg, vi har... Altså, det her med at anerkende det meningsløse, og ikke løbe rundt for evigt og prøve at finde en mening i sig selv, eller ude i verden, eller alle mulige steder, det er frigørende fra at skulle være sand, eller meningsfuld, eller forløsende, eller vi lever i en... Vi skal hele tiden præstere. Ja. Vi skal hele tiden præstere. Vi skal præstere sandheden, vi skal præstere mening, vi skal hele tiden... Altså. Men det er jo det, man kan... Det er derfor, altså... Det, nu kalder du det absurdisme, og der var du fuldstændig ret i den super... kogt ned og præcis formulering af absurdisme, ikke? Giver det mening, hvis der ikke er nogen sandhed, giver det så mening, at man bare leger og skaber den sandhed? Og det er det paradoks, vi ligesom er i, ikke? Altså, klinger det ikke lidt hult, hvis min identitet bare er sådan en sproglig ting, eller altså, at man bare sådan skaber virkeligheden, og så videre. Og det er jo så det, som er det her i virkeligheden en frisættelse? Og er det netop det liv, vi må vende os til i en post, altså i en verden uden Gud og en verden uden sandhed, så det her spillereglerne, opfinde det hele selv, ikke? Og fake it till you make it-agtigt. Altså. Videnskaben, der kigger på et univers, der ikke er nogen indbygget mening i essens, eller hvad det hedder, eksistens for essens, som alle de her universer siger. Jamen altså, hvis det ikke eksisterer, og så har en mening, eller har en mening før det eksisterer, så når videnskaben kommer og overtager og spørger ud af alt det her, der bare bliver sagt ingenting tilbage, fordi der ikke er noget svar, jamen så er det meget typisk menneskeligt at gå ud og prøve at finde mening, som der ikke er der. Og det bliver et kæmpe paradoks at skulle være i, at være et menneske, der har brug for mening, men, hvor der ikke er noget. Ja, vi søger meningen, og vi kan ikke få den, og derfor er det et Sisyfos arbejde. Ja. Okay. Ja, altså, man kunne sagtens sige lidt mere, men det der også bliver født af det her, at vi bor i en verden, hvor at sandheden lever videre, det modernistiske projekt lever videre, eller altså globaliseringen fortsætter, videnskaben fortsætter, og der er en masse mennesker, som der stadigvæk lever i den gamle verden, ikke? Og, altså, vi går grin med boomerne nu, boomerne er dem, der ikke rigtig har set, at verden har forandret sig, og spillepladen er noget helt nyt, at identitet er noget, man kan skabe, og nødvendigvis ikke er relateret til dit arbejde eller din indkomst. Wow, ikke? Og, altså, det er sådan en stor nyhed for boomerne, det skal de lige vende sig til. Altså, og så griner vi af dem, ikke? Og, fordi vi er lidt mere over i noget postmoderne, at alle de her værdikategorier kan vi slet ikke kategorisere hinanden med, ikke? Og, altså sådan, vi er bare med, vi er bare, vi er sådan lidt, vi lader os ikke kategorisere, vi er ren forskel, siger man i den her, altså, i den her franske tænkning, ikke? Og hvad mener man det med det rent forskellige?
Men mener man det rent forskellige, at det er noget, som sproget ikke kan indfanges? Og hvis du ikke kan, så teorien er simpelthen, hvis du ikke kan indfanges af en sproglig kategori, kan du ikke lade dig påvirke af modernitetens magtform, og så kan du ikke undertrykkes på et psykologisk plan. Og derfor har vi den der, gå væk med ulækre, klæbende etiketter. Lad mig lige sige, der var en sidste ting, som jeg vil sige utallige ting, som jeg har glemt nu, og det, jeg har altså sådan forhåbentlig bare sådan lidt tillid til, at jeg siger nogenlunde det, der skal siges, og så må det ligesom være det, når man snakker om så store emner her. Men der er en sidste ting, jeg ligesom vil koble de her to ordner op på, og det er psykisk sygdom, eller mistrivsel. Og modernitetens plager, det var, at alting bliver aftraditionaliseret, og kulturen forandrer sig, og nogen bor måske ude på landet, og det bliver ligesom overtaget i byen, ikke? Og Mads Gjern kommer til byen, og lige pludselig ændrer hele byen sig, og der er et kæmpe stor hej, og så videre. Og at folk ikke længere kan knytte deres identitet til deres rolle i samfundet og til nogle traditioner, at spillepladen simpelthen bliver mere og mere foranderlig, og at der ikke er at den faste sandhed, den lige så langsomt dør, traditionen dør, rollerne dør, det hele dør lige så stille og roligt, og man kan ikke bare blive bundet ligesom sin far eller så videre. Nej, man skal skabe sin egen verden og finde sig selv og så videre. Det er et kæmpe heroisk projekt, ikke? Og det her moderne menneske er blevet sat ud for, ikke? Og altså sådan virkelig at tøjle hele tilværelsen selv og finde et eller andet selv, som der måske er udefinerbart og så videre. Så det, der kommer til at definere nogle af de følelser, som der så kan præge moderniteten, det er fremmedgjorthed over for den her kæmpe store kapitalistiske system, byrokratiske maskiner og så videre, at man ikke længere kan identificere sig med de her traditionelle roller, som der var, eller man ikke nødvendigvis finder fællesskab på arbejdspladsen, fordi man er i virkeligheden i konkurrence og så videre. Så der er angst og fremmedgjorthed og hvad kan man sige, men også en frygt for ikke at passe ind. Altså Freuds diagnoser var for eksempel neurotisme og hysterien, og det handler simpelthen om, at der er et eller andet borgerdyr her, der er sindssygt bange for ikke at passe ind i kategorien, og har nogle, hvad kan man sige, noget traumatisk og noget undertrykt og bla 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 ind i sig, som vedkommende fixerer sin identitet på, ikke? Og altså billedet, lad os blive i Matador, den kender vi. Fru, hvad er du hende der hele tiden går op og lægger sig? Maud, hun har nervøse nerver, ikke? Og alting skal være perfekt, fordi at så passer ordenen. Og hun har den her, hvad kan man sige, underliggende angst, og hun bliver neurotisk for, at hvis alt i den her orden passer, ikke? Og moderniteten er sindssygt neurotisk, hvis alt i den her orden, det passer, og alt kan passe ned i firkanterne, så kan vi slippe for den underliggende angst. Så der er en angst for ikke at passe ind i firkanterne og den ordnede verden i moderniteten og i vores psykiske sygdomme. Så det er om at passe ind og om at gøre sin pligt. Nu handler de psykiske sygdomme langt mere om, at man er deprimeret, fordi man ikke har fået opfyldt alle de her drømme, selvfølgelig urealistiske, salgsagtige, kapitalistiske drømme om at rejse hele verden rundt, og jeg ved ikke, at have så nok så meget, så hvad, altså hedonistiske selvrealiseringsdrømme osv. Så bliver man deprimeret, depressionen, de brudte drømme osv., så depressionen melder sig mere og mere på banen. Selvfølgelig er der også altså angsten stadigvæk, men det som man også ser, vi ser multiple, altså vi ser bare ligesom, at der kommer flere og flere diagnoser, og det, selvfølgelig har det også fordi, at medicinalindustrien er købt i USA, og DMT-diagnoser, og alt, eller hvad det hedder, DSM hedder det, den her diagnostiske manual. Altså du har jo simpelthen, at de psykiske sygdomme, det kommer, starter med 20 psykiske sygdomme i 80'erne, og så nu er det blevet 600, der kan medicineres med 600 forskellige præparater, fordi flere og flere køber sig ind på markedet. Det er én ting af sagen, men det vidner faktisk også om noget, som man kalder psykisk fragmentering. Postmoderniteten har ikke nogen styrende, sande værdier at gå efter i livet. Det kan vi se i den måde, vi bruger internettet på, den måde, vi køber på. Der er psykisk fragmentering. Der er også en mangel af orden. Altså, der er virkelig også en mangel af orden. Så psykisk fragmentering, eller ADHD, bliver den nye diagnose. Hvad er ADHD'en? Den er ekstrem. ADHD'en er ekstrem antimoderne. Fordi
at det moderne væsen, som der er frit og rationelt og en del af borgerskabet og den her etablerede ordensverden, den kan afskrive sine impulser og dyret og så videre, og det er den måde, vi vandt friheden over os selv på, det er ved at lade rationaliteten dominere vores krop og vores impulser og så videre, og have nogle idéer at styre ud fra, fordi de er sande. Den form for, at man styrer ud fra nogle værdier, opløser postmoderniteten. Så man kan på en eller anden måde sige, at den psykiske fragmentering og alt det, der ligesom er impulsstyret og søger i mange fuldstændig random retninger, det også bliver, altså at det er verden ude i, det bliver også vores verden indeni. Så vi går fra at have en psyke, der ekstremt fokuseret på at passe ind i en orden, og derfor bliver neurotisk og angstfuld, og en anden, altså den her slags psyke, som der har kan udlever jeg udlever jeg virkelig livet nok, og derfor oplever mere angst og oplever mere depression, og ikke har nogen bærende værdier at styre ud fra, og der er alle de her totalt mærkelige stimulanser af input og noget mere ADHD-agtigt, men jeg er nødt til sådan at sige, at ADHD er et godt billede på, hvad det postmoderne kan indebære, fordi at der mangler et center at styre ud fra og sige, det her er den rigtige værdi, her er der en plan, vi går i den retning, og der er en fremtid og en strukturerende idé for et projekt, både ind i os selv og i samfundet. Giver det mening? Giver det mening? Det kan man sige, eller en sand værdi at styre efter. Så der, vi er på en eller anden måde også, der er en fortabelse over hele tiden at være overgivet til en eller anden form for random forbrugerisme, og algoritmen og TikTok og så videre er jo sådan set bare et sindsbillede. Ikke? Og vores hverdag bevidner om nogle, den måde, vi lever vores liv på, kan man groft sagt sige, altså det er et, altså synes jeg synes det er en Giddens point af det her. Den måde vi lever, Anthony Giddens, super fed sociolog, men han siger egentlig at den måde vi lever vores liv på, det er at vi har en masse ubevidste, ubevidste og ubeviste slutninger, påstand omkring verden, som vi lever efter. Så man kan sige, så hvis vi kigger på, hvordan vi lever vores liv, hvad afslører det om vores ubevidste tænkning? Hvad afslører det om vores ubevidste tænkning og vores hjerne, hvis vi kan tillade os at lade os styre af algoritmer, eller at vi i det ydre liv egentlig faktisk ikke har et problem med randomness? Det afslører, at der inde i os er psykisk fragmentering, ligesom i det ydre. Giver det nogenlunde mening? Ja, okay. Det var den pointe, jeg ville sige omkring om psyken. Ja. Yeah. Og så tror jeg, hvad klokken var der? Snart 9:15. Så har vi sgu også været i gang længe. Jeg er i hvert fald, jeg vil bare høre, om der er nogle kommentarer, spørgsmål her på falderæbet, fordi at, ja. Yeah. Ja, hvad siger du, Nico? Nej, det er fint. Vil du lige prøve at definere Jungs begreb synkronicitet, og så prøve at holde op imod det her postmoderne meningsstil? Ja, god idé. Og må jeg komme med en længere forklaring? Hvor lang tid har vi? Har I lyst til at smutte alle sammen? Har I lyst til at smutte lige om 5 minutter? Fordi jeg så vidste. Jeg synes, altså, synkronicitet er tidligere også blevet kaldt abraxas og meningsfuldt sammentræf. Så Jung kan godt sige, at jeg har tænkt lige på en fugl, og så lige pludselig så sidder der bare en fugl ude foran vinduet for mig. Eller jeg tænkte lige på min gamle mor og købe en laks til hende, og så hører jeg bare overhører jeg en samtale lige et minut efter om nogen, der skal købe en laks til deres gamle mor måske, et eller andet. Og på den måde så forbinder Jung, altså siger, at der er en spirituel essens i verden, som der taler til os på måder, som vi ikke forstår, men vi kan intuitivt føle det, og det kalder han så synkronicitet, når der er en sammenfald mellem de her to bevidstheder, bevidstheden inde i mig og bevidstheden ude i verden. Synkroniciteten for Jung viser, at vi er forbundet psykisk med verden.
Og det ligger også inde i hele den her romantiske længsel, ikke? Og da Descartes han budte os inde i det her rationelle bur, hvor at jeg ikke havde kontakt til min krop, eller jeg har kontakt til min krop, undskyld, men jeg ikke er min krop, jeg er kun en sjæl, en ghost in the machine, ikke? Og jeg har ikke nogen connection til verden derude, den er bare død materie, som vi bare kan udnytte lige så tosset vi overhovedet vil, fordi den er død, den har ikke nogen mening i sig osv., det guddommelige essens bor der ikke længere. Så kan man sige, at synkroniciteten er det for Jung, der beviser, at vi rent faktisk er forbundne. Og fordi at det her meningsfulde, sammentræf, siger han, det skal der jo kun det her meget kritisk, rationelle hoved til at afværge. Fordi hele din intuition siger dig, okay, der er mere på spil nu. Men fordi vi er så meget hovedmennesker, så bryder vi den af, ikke? Og den passer ikke til vores videnskabelige en rationelle verden, så vi bryder det af. Så synkroniciteten er, at verden kommunikerer med os, og vi kommunikerer med verden, og den har ting, den gerne vil sige til os. Det er det tilfælde, der er så tilfældigt, at det næsten ikke kan være sandt. Det er det, han mener med synkronicitet. Og man kan jo så sige, at synkroniciteten og den guddommelige mening i verden, det er jo så det, vi mister med Guds død, og verden bliver mekanisk og tom materie i det newtonske verdensbillede. I forhold til postmodernitet, hvad kan vi sige med den? Altså det, vi kan sige med den, det er, at postmoderniteten har ikke noget problem med, at der bor flere simultane verdensbilleder sammen. Selvom vi har forskellige opfattelser af sandheden, og nogen måske slet ikke tror på sandheden, så kan vi stadig bo overens. Og vi har den her New Age-bevægelse, som der dyrker Jungs begreber. Vi har alle sammen en eller anden fornemmelse for, at vi mangler et eller andet. Det er en grundlæggende modernitetsfænomen. Vi mangler et eller andet, og det er netop den her afskæring. Afskæret fra os selv, afskæret fra hinanden, afskæret fra naturen. Og den længsel har man altid kunne se i vores moderne kulturformer og i kunsten osv. Det har der så været en kulturelite, som der ligesom har kunne sige, det kan I ikke se, kære proletar, lad os vise det for jer. Og det er derfor, der er kunst på alle de her moderne institutioner, som egentlig inkarnerer det rationelle, effektive ideal. Og det instrumentelle ideal, ikke? Og alle vores institutioner inkarnerer det her ideal. Det er fuldstændig firkantet, rationaliseret, effektiviseret, ordnet efter idéer, alle vores institutioner. Og så hænger der lige pludselig et eller andet billede af noget abstrakt kunst. Og det er os, der søger en dybere sandhed og mening med verden. Den længsel bor i kunsten. Hvis det postmoderne ikke tror på sandheden, så kan man selvfølgelig sige, så er det jo sådan en yderligere afskæring fra connecten til, altså fra sammenhængen, ikke? Og synkronicitet betyder, at det er en eller anden form for sammenfald, sammentræf. Og synkronicitet, at det vi kan ikke bevise det. Indtil videre kan vi ikke bevise det. Nogle af de er faktisk begyndt at lave, begyndt at skrive synkroniciteter ned. Har jeg set, at flere ting flere begynder at gøre på nettet, at fredag, den og den dato, så skete der det og det, og det, og de her synkroniciteter, de her tilfælde, de har en eller anden en eller anden systematik. Men hvis du virkelig, synkronicitet er den ypperligste forbindelse med det guddommelige og med verden, jo. Det er det, der viser dig, at der er et eller andet derude, der taler til dig. Fordi at det her, det er først tilfældigt til, at det ikke kunne være. Det var en længere erfaring. Det var virkelig en længere erfaring. For nogen, var det det, der var egentlig overhovedet? Jeg har svært ved at koble det nødvendigvis til det postmoderne. Men for Jung er det netop argumentet for, at vi er forbundet. Og for Jung, den her jungianer, som jeg læste op i går, at hvordan kan sproget, alt det, der forbinder os, og alle de symboler, vi har brugt til at udtrykke det guddommelige, eller naturen, eller stemningerne i kunsten osv., det som der ikke er ord for. Moderniteten er et sted, vi ikke hører hjemme, fordi vi skaber vores egen virkelighed til en grad, vi bliver fremmedgjort for os selv, for vores natur, og vi længes efter forbindelsen til verden. Synkroniciteten er for Jung et bevis på, at vi er forbundet på et kosmisk plan med verden. Og at den har et formål, der stemmer overens med vores formål.
at på en eller anden måde, at mit liv er ikke bare et sidespor, jeg selv vælger. Den klassisk moderne forståelse, ikke? Hvad er samfundet? Det er en samling individer. Nødvendigvis så kommer man først senere til sådan, at man, altså det samfundet udgør sig af nogle individer og nogle handlinger, og de kører ligesom hver deres spor. Synkronicitet er et argument for, at dig og universet kører tandemt. Kan I se det? Og det kan godt være, at du selv troede, at du styrede ud på din egen vej, men universet viser dig, at I går samme vej gennem de her meningsfulde tilfælde osv. For mig at se, så kan man sige, at det her det er fuldstændig åndssvagt, Christoffer osv., men hvis man skal forstå modernitetens og postmodernitetens kulturform, kan du ikke forstå den uden at man ser det som, at vi på en måde har mistet vores hjem og vores forbindelse, og nu er blevet hjemløse, og vi er forvirret inde i det her kafkaske mareridt, ikke? Kafka, han kommer altid ind i et moderne byråkrati. Og så, der er ikke nogen sandhed. Folk, de guider ham random steder hen, og han ved ikke, hvorfor han skal være der. Han skal bare træffe en masse random valg, som han ikke kan begrunde i et eller andet. Det er faktisk den situation, som vi alle sammen føler, vi kan være i. Det er en fucked up spilleplade. Og han føler sig ikke hjemme der, vel? Ja. Ja, så tror jeg bare, jeg vil sige tak, fordi I kom.